I Gribskov Kommune har man stadigvæk ikke fundet ud af, hvem der egentlig skal have borgmesterstolen. For at sige det på pænt dansk, der er katteslagsmål i gang. Vi har fået en snak med Bent Hansen, som er den formentlig kommende borgmester i Gribskov Kommune. Og vi har talt med Brian Lykke Jørgensen fra Dansk Folkeparti, som absolut ikke er tilfreds med det valg. Vi har også indslag omkring et byggeri i Smidstrup Strand, hvor en række borgere heller ikke er ligefrem begejstret for den sagsbehandling, der er. Udover det har vi også indslag om Oliver Møllenberg, den professionelle bokser, som kørte galt forleden dag i Gribskov. Sidst i udsendelsen bringer vi så også et helt langt indslag af den demonstration, der har været ved Rådhuset i Helsinge i mandags. Tirsdag aften kl. 22.39 blev der slået alarm til 112 om et alvorligt trafikuheld på Gillelejevej tæt på Hvideportevej ved Græsted. Her lå en personbil med bunden i vejret ude på marken. En undvige manøvre for et stort krondyr var gået galt, og fastklemt i bilen lå de to brødre, Oliver og Tobias Møllenberg. De to unge lokale mænd, den professionelle bokser Oliver Møllenberg og hans bror Tobias Møllenberg, var sent tirsdag aften kommet kørende af Gillelejevej, da et stort rådyr løb over vejbanen og udløste en fatal undvige manøvre, som på tragisk vis endte i en voldsom sololykke. Vi skal lige understrege, at de to tilskadekomnes identitet er blevet oplyst efter godkendelse og aftale med de nærmeste pårørende. Oliver Møllenberg var fører af bilen, og undvige manøvren for det store dyr fik bilen til at skride ud og kurs sidelæns ned i grøften. Herefter rullede bilen flere gange rundt på marken, inden den endte med at ligge stille på taget. De to brødre sad herefter, begge fastklemt i den ødelagte personbil. De kan muligvis have ligget der i op til en halv time, men en forbipasserende bilist opdager gudskelov noget jord på vejbanen og finder bilen. Han hører også, at der bliver råbt om hjælp fra bilen og får slået alarm. Det fortæller Thomas Møllenberg til TV Nordkysten. To hjemmeværnssoldater, som tilfældigvis passerer uheldsstedet, standser op og hjælper med at yde førstehjælp så godt som de nu kan, indtil redningsmandskabet kommer frem. Gribskov beredskab kom til stedet med alle køretøjer fra brandstationen i Gillelejevej, flere ambulancer, akutlæge og lægehelikopter, som vi kan se her på videoen, samt en større politistyrke rykkede straks ud til uheldsstedet, som ligger i den sidste del af Gillelejevejen lige ved Hillerød Kommune. Her er der et stort stykke åben mark til den ene side og tæt skov til den anden side. Den åbne plads blev brugt som landingsplads for lægehelikopteren og faktisk et af de få steder, hvor det er muligt reelt at lande i skoven. Begge brødrene var fysisk fastklemt i bilvraget, og mandskabet fra Gribskov Beredskab måtte klippe bilen i stykker for at få dem begge sikkert ud af den smadrede bil. Ud fra tilstanden hos de to unge mænd blev det akutlægen besluttet, at Tobias Møllenberg skulle flyves til Rigshospitalets traumacenter i København, mens Oliver Møllenberg kunne blive kørt med ambulance til traumacenteret på Hillerød Hospital med politieskorte. Thomas Møllenberg kunne natten til onsdag fortælle, at de to brødre begge er uden for livsfaren. Tobias, som er den, der er værst tilredt med en række brud på ryg og nakke samt nogle brudlæsioner i ansigtet, mens Oliver umiddelbart er sluppet med mindre skader og muligvis et lille brud i ryggen, fastslog han natten til onsdag over for TV Nordkysten. Torsdag er det så kommet frem, at Oliver Møllenberg er sluppet med et lille brud i nakken samt et mindre vigtigt brud i ryggen. Han skal alene gå med halskrav de næste 3 måneder, og derefter er der en lang genoptræning, før han måske kan komme til at bokse igen. Det ser dog noget værre ud fra hans bror Tobias Møllenberg, som har 3 brud i ryggen, 3 brud i nakken, brækket kæbe, brækket næse og brækket pandeben. Han er torsdag aften blevet opereret for brudet på kæben og kan med stor sikkerhed imødese et længere behandlingsforløb. Men som nævnt, ingen af dem har været i livsfare, trods den meget voldsomme medfart.
En gruppe naboer i Smidstrup Strand i Gribskov Kommune frygter for et kommende boligbyggeri i deres sommerhuskvarter. Byggeriet er både alt for voldsomt i det stille nabolag, og så er lokalplansforslaget baseret på helt forkerte fakta. Det mener naboerne. Vi har talt med en af dem samt et byrådsmedlem for at komme sagens kerne et skridt nærmere. Jamen Claus, jeg siger tak fordi jeg må komme ind og sige hej. Ja. Og tage egentlig et kig på den kommende nabobyggeri, vi har her i Smidstrup Strand. Ja, ja. Og det er du ikke særlig glad for. Nej, det er jeg absolut ikke særlig glad for. Og inden jeg skal snakke med en politiker, så tænker jeg lige, at jeg vil klædes lidt på hos dig, ja. Sådan, så jeg ved præcis, hvad det er, det drejer sig om. Ja. Og der har du været så smart, og nu panorerer kameraet her, fordi du har simpelthen været så smart. Så du har simpelthen printet det ud til os. Ja. Og det er jo lige til at gå til, tænker jeg ja, også. Ja, det er meget... Men skal vi starte et sted, og det er jo egentlig, ja. Hvad er det her for et byggeri, som du bliver nabo til? Jamen, det er jo det, jeg vil kalde rækkehuskarréer, simpelthen. Altså, det er fire karréer med rækkehus, hvor der er 3-4 rækkehus i hver karré. Nogle af dem kan så bygges i to plan, så potentielt kan det blive op til 19 boliger. Og det er jo 19 boliger, det vil sige, det er noget mere, end man egentlig har mulighed for i den nuværende lokalplan, kan jeg forstå. Ja, altså der er jo en lokalplan i 2007, der afløste en tidligere lokalplan også, så hvis vi går mange år tilbage, så har det aldrig nogensinde været tilladt at bygge mere end 25%, altså en bebyggelsesprocent på 25% til beboelse. Og derudover har der også været det kriterie, den betingelse af hver grundstørrelse skulle være på 700 kvadratmeter. Og sådan er det også i det område, vi snakker om her så i dag, som i dag betegnes, eller som et centerområde. I virkeligheden er det ikke et center, som vi tænker center. Det er et boligområde, og så er der bare mulighed for, at man kunne lave nogle små butikker. Og jeg var også inde og kigge i lokalplanerne, også de gamle, netop ja. For lige at se på den der byggeprocent. Ja. Og det kan jo godt være, at der sidder nogen derhjemme og tænker, hvad er en byggeprocent? Ja. Og det er jo det, kan man sige, den procentdel af selve lokalplanens matrikel, du rent faktisk må bygge boligmasse på. Ja. Og ja. Det lyder måske ikke højt 40% for nogle mennesker. Nej, men det svarer jo til, hvis du har en grundstørrelse, som de jo typisk er på her i området. Nu er det et sommerhusområde, vi bor i lige her, men der er en grundstørrelse typisk 1300-1400 kvadratmeter. Og der må du bygge 15%, bare for at sætte det i perspektiv. Okay. Så det vil sige, at vi må bygge cirka 200 kvadratmeter. Og det får give mere plads til grønne arealer og sådan noget, ikke også? Vi er jo i et sommerhusområde, ja. Og det er jo det, som man gør i sådan nogle områder. Der har man jo luft, man har lys, man har plads, man har det grønt, man har natur. Og det afspejles også 100% i kommunalplanen. Ja. Er det det, der gælder for det her område? Og det må man sige, fordi når man kører op, så er der også flot og hyggeligt. Altså det er jo ikke, det virker ikke meget som en by, du ved, så man kender det fra Gilleleje eller Helsing eller et sted for den sags skyld. Altså nu har jeg boet her selv i 25 år, kom til at bo her ved en tilfældighed. Vi købte det her sommerhus, skulle have været i Kina at bo, kom så ikke afsted alligevel af forskellige årsager, men havde så købt det og fik så senere en personlig tilladelse til at bo i det her hus. Ja. Altså Smidstrup Strand, det er Smidstrup Strand, det er nogle huse, du kører igennem. Det er et sommerhusområde med mange, mange tusind sommerhuse og ganske, ganske få helårshuse. Det er, hvad det er. Du kan lige så godt køre igennem Udsholt, du kan køre igennem Tænkerup, du kan køre igennem Råleje. Ja, hvad kender byerne? Det er nøjagtigt det samme. Smidstrup er det samme. Så at kalde det Smidstrup by, det er en overdrivelse. Det er ikke en by. Så man kalder det også mere Smidstrup Strand, hvis man det er det, man gør. Lige præcis. Lige præcis. Nu er du ikke glad for projektet. Nu kan man sige, okay, så sidder der selvfølgelig nogen og tænker, okay, nu kommer der nogle boliger ved siden af dig, og det er da også ja. Super synd og sådan noget. Men ja. Det er ikke kun dig selv, du tænker på, kan jeg forstå. For nej, det. Altså nu kan man sige, at da vi så det første udkast til det her prospekt, der var vi helt op på 24 boliger. Og der vil vi potentielt have fået, og måske kan vi panorere lidt derover lidt efterfølgende, så kan vi se ud i, vi har to grunde, der ligger her. Ved siden af hinanden, og nabogrunden, det drejer sig om, de dækker halvdelen af en af vores grunde. Og der var det meningen, at der skulle være huse i to plan, lige op til skæld. Og det var vi selvfølgelig ikke særlig glade for. Det var voldsomt. Ja, det var meget, meget voldsomt. Så viste det sig så, at man havde glemt, at der er en vejlinje, altså der er 12 meter fra vejlinjen ind på grunden, du ikke må bebygge, og der havde man i det første udkast tænkt sig, at der skulle være parkeringspladser. Ja, og den er reserveret til en cykelsti. Ja, det er den også. Ja, så der må slet ikke være noget. Det skal vi kigge på lige om lidt. Altså, det er også derfor, materialet, der er sendt ud, er dybt misvisende. Men hvorom alting er, nu har de så lavet et nyt prospekt, hvor der så skal være parkeringspladser ud for den del, som vi har.
Og det er sådan, at vores nuværende nabo, han har en stor lagerhal, der ligger lige oppe af vores grund, som er 5 meter høj. Så man kan sige, at hvis vi var bange for, at vores udsigt ville blive taget, ja, så er det det omvendt, der sker. Altså, der er en bygning, frigiver faktisk. Ja, der frigiver man faktisk lys og udsigt fra vores side af. Hvad er så problemet? Jamen problemet er helt konkret, og det skal vi kigge på, når vi kigger på planen her om lidt, det er, at det her, det er ikke et prospekt. Altså udvikleren har jo lagt op til sit prospekt med alle mulige floskler omkring bæredygtighed og grønt og lys og livstrivsel og så videre. Det ser flot ud lokalt. Det ser meget, meget flot ud. Og som vi kan se her, det her vi lige kiggede på her jo også, så kiggede vi på udbudsmaterialet, og så tænker man, hold da op. Jamen det ser da egentlig meget flot ud. Hvad er problemet med det her? Problemet er bare, at sådan der kommer det aldrig nogensinde, og kan det ikke komme til at tage sig ud i virkeligheden. Okay. Og det skal vi kigge på lige om lidt. Ja. Jeg har faktisk lavet sådan en rigtig tegning af området i virkeligheden, fordi Når vi kigger på udbyderens, udviklerens materiale, så ser man det her. Det er det, de har præsenteret. Det er det, man ser lokalt. Det er det, man har præsenteret for kommunen. Den kan jeg genkende. Lige præcis. Hvis vi så lige tager den her, som så er en lidt mindre udgave af den, så kan man se, at udvikleren har taget det her område med, som i virkeligheden er vores vandværk. Det er der, hvor der står tang. Ja, nej, ikke det. Ikke det der. Lige der, den går her, og så går den her, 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 her og herned. Så det vil sige, at det område, der ligger her, har intet at gøre overhovedet med grunden. Så man får selvfølgelig prospektet til at se grønt ud, ved at man inddrager et område, der faktisk ikke har noget med grunden at gøre. Det jeg så gjort her, der har jeg så skraveret og sagt, det er altså ikke den grund, vi bygger på. Det er simpelthen fjernet. Det er en helt uvedkommende. Ja. Og her kan man jo også se området rundt om selve matriklerne her, at det er grønt, og der er let byggeri. Det er det, vi har. Ja. Så er det sådan, at den her petankbane, man så har tegnet ind herop, jamen altså, det fandt man jo så ud af, at der skulle være den her linje, den her 12-meters linje, fra midten af vejen her, ja. Derhen. Og det vil sige, at du kan ikke stå ude midt på vejen og spille petang af gode årsager. Og det er jo reserveret til cykelsti og fortov på sigt. Og det er så tegnet ind her og sagt, jamen det der, det er sort. Det bliver cykelsti og fortov. Så har vi hele området herovre med parkeringspladser. Det er jo så også tegnet i meget venlige, lyse farver, men asfalt er jo nogle gange asfalt. Ja. Så det har jeg så også markeret her. Sagt, hov, så har vi asfalten her. For at markere, det er ikke et grønt område. Det er ikke et grønt område. Så har vi adgangsforholdene her. Det er jo også belægninger. Altså, når du kommer ind her og går herned af, det er jo også belægninger, der skal være her. En det er jo, sti. Det er jo også en sti. Og det samme, det som der er tegnet ind her, det er også stier. Ja. Så det du ender ud med til sidst, det er, du ender ud med, når vi kigger på det her, så ender du ud med, at der er cirka 20 kvadratmeter grøn per hus. Så det vil sige, at i alt kommer du op på omkring 400 kvadratmeter grønt ud af 4.500. Så vi snakker omkring 9%. Ja. Og så er der i øvrigt noget, man heller ikke har taget og forholdt sig til her. Det er selve vandafledningen. Altså, der regn og så videre. Nej, men det er helt taget væk fra grunden. Altså, loven er jo, at du skal selv komme af med alt det regn og vand, der kommer ned inden for din egen matrikel. Og det har de slet ikke engang tegnet ind her i prospektet. Og det skulle have været hvor henne på? Jamen det er jo det store spørgsmål. Jeg har sådan en her, jeg kan prøve at vise dig, som er meget sjov, for et andet prospekt. Ja. Hvor man ser her, der har de et andet prospekt. Det er nogle helt andre. Men der ser man så, der er lavet en sø, hvor man leder vandet hen. Og det er jo det, der er mere og mere vigtigt nu med det her styrtregn og så videre, der kommer. Ja. Der er en rapport, som arkitekterne i forbindelse med det her har udviklet, der siger, at hvis man benytter sådan nogle vandbede og så videre til at opmagasinere det her i, eller det som vi så her før, en sø, så skulle du rent faktisk bruge næsten 400 kvadratmeter. Altså af ekstra plads? Af ekstra plads for at kunne opbevare det vand, og for at kunne håndtere det vand. Det er der overhovedet ikke. Man har slet ikke forholdt sig til det i planen. Det her udeladelse, det her skønmaleri, I mener, der er reelt set i forhold til egentlig, når man læser lokalplanen. Ja. Hvorfor er det et problem? Jamen, det er et kæmpe problem, fordi Smidstrup Strand er Smidstrup Strand, fordi det ser ud, som det gør. Ja. Og nu har jeg jo vist her, hvordan hele det her område bare bliver over 90% belægning og bebyggelse. Ja. Det er jo diametral modsætning af det,
af de omgivelser, som vi har. Det understøtter jo ikke de omgivelser, som vi har på nogen som helst måde. Tværtimod bringer det altså retning af, næsten sydhavnslignende, altså sydhavnslignende byggeri. Mm-hmm. Og nu er det sådan, at den her lokalplan, den fortsætter jo hernede af som centerplan. Og der er en grund, der er blevet solgt herover. Der er et par andre grunde rundt omkring, som er til salg. Og hvis vi først lukker op for, at vi pludselig kan bebygge op til 40% på det her projekt, altså så kan man sige, skal alle andre, der har sådan en grund i det her område, så ikke også have lov til at bygge op til 40%? Det ville være noget, der lyder som fair. Altså det ville være fair, at de også fik lov til at tjene de samme penge, som sælger og udvikler af grunden her. Så der bliver snakket meget om præcedens i de her sager her. Ja. At det er jo noget, der andre kan jo komme og sige, hvis I ikke får samme mulighed for at have profit på vores projekt, som de har fået, så er det jo ikke fair længere. Så er det forskelsbehandling. Er det også frygten går, siger du? Nej, man kan jo sige, der hvor det helt store problem er, det er, hvem er det, der styrer den her udvikling? Ja. Ikke? Altså det er jo sådan, som borgere, der har vi mulighed for at stemme på de partier, som har en synspunkt, som vi godt kan lide. Mm. Ikke? Og her der er en lokalplan, som er klokkeklar. Der har aldrig været afvigelser i den her størrelsesorden. Altså det er fuldstændig utænkeligt, at du har kunnet bebygge over 25%. Så det her, det er en undtagelse, der er på alle måder ekstrem. Hvorfor tror du, der er blevet lavet så ekstrem en undtagelse? Jamen det er jo det, vi har forsøgt at få besvaret. Vi har i midten af oktober måned sendt vi et åbent brev til alle byrådsmedlemmerne, og vi har haft en annonce, en helsidesannonce i U-posten, og forsøgt at få svar på, hvad er begrundelsen? Hvad er begrundelsen? Og lige præcis i den her valgtid, vi er jo i, så kan man sige, at så må det jo være åbenlyst, at man nu stiller sig frem og siger, godt, den lokalplan, vi lavede i 2007, den synes vi ikke skal gælde mere, fordi vi som visionære politikere har fundet ud af, at vi skal udvikle området på den her måde. Ja. Og så må vi jo som vælgere sige, vi kan godt lide din vision, gå videre med det, eller vi kan ikke lide din vision, og så må vi stemme på dem, der ikke kan lide den vision. Men så har vi i hvert fald mulighed for, som borgere, at komme med vores indspark til tingene. Men her bliver der også holdt et borgermøde, og det vil politikerne selvfølgelig også sige, det er en del af den borgerinddragelse, der finder sted. Ja, men jeg er ikke optimistisk, forstået på den måde, at hele den her sag er kørt utrolig sparet. Forstået på den måde, at vi ikke blev orienteret omkring det her projekt, før det blev vedtaget i udvalget. Så ret sent i processen, kan man sige. Ja, så det her var noget, man startede op, og det er så en anden ting, der er besynderligt. Det her blev startet op i april måned, og allerede i juni måned behandler man det første gang. Og der skulle man jo tro, at hvis man kommer med et projekt, og jeg kan slet ikke forstå, at dem, der udvikler projektet, de overhovedet har givet at bruge ressourcer på det. Mm. Fordi de burde som udgangspunkt slet ikke tro, at de ville få lov til det her. Okay, ja. Så af en eller anden årsag, så går de i gang med et projekt. Det bliver præsenteret i april måned. Der er utrolig kort tid. Der er ingen information. Der er ingen debat. Vi aner ikke, hvem af partierne, der synes, det her er en god idé, er en dårlig idé. Vi ved endda, at nogle af de udvalgsmedlemmer, som har været med til at behandle det her, har ikke engang været ude at se grunden. Mm. Så de har udelukkende forholdt sig til det der skønmaleri, som jeg præsenterede før. Altså, hvorfor er det her, kan man sige, så fremskyndet i processen? Har I gjort jer nogen overvejelser om det? Hvorfor skal det gå så hurtigt? Jamen, det er jo også det, der er... Det er jo derfor, det er sparet, det her. Mm. Fordi der kan jo kun være én årsag til, at det skal gå så hurtigt, og folk ikke bliver informeret om det. Hvis man ligesom tænker processen igennem, så er vi blevet orienteret første gang i e-boks den 3. november, dagen efter det er blevet vedtaget i udvalget. Og så har vi 4 uger til høringssvar og borgermøde og så videre. Og det er jo utrolig lidt tid. Altså det kan være, der går en uge eller to, inden man tjekker sin e-boks, inden man overhovedet finder ud af, hvad er det her egentlig for noget. Det her, det har taget mig lang tid at finde ud af det her. Og jeg er relativt veluddannet, men at sætte sig ind i alt det her, det er virkelig besværligt. Så man kan jo kun tænke, at det er nogen, der er bange for at få en dialog op omkring det, så de skal stå på mål for det. I har sendt et åbent brev til udvalget og hele byrådet i øvrigt, og det er i øvrigt et meget fint brev, og I har også lavet debatindlæg, og som du siger, gjort opmærksomhed om det. Ja. Hvilken respons har I fået fra de politikere, der står med den her i udvalget? Intet. Vi har ikke engang modtaget en kvittering fra tak for jeres indspark til det her. Hvordan føles det? Jamen det er jo der, hvor man begynder at blive apatisk. Og det er der, hvor dit spørgsmål før, jamen hvad nu kommer der jo høringssvar og borgermøde. Jamen altså,
jeg frygter, at det, der sker på et eller andet plan, når vi som borgere ikke er blevet inddraget før det her, det er, at man er kommet så langt i processen. Altså bliver det pludselig en diskussion omkring, skal vi så se, om vi kan regulere lidt på byggeriet? Så i stedet for 24, så laver vi 19, eller så laver vi måske 16. Så du tænker, at man starter så højt, ja. Så når man... Så er det nærmest en succes at få det ned, ja, og det er stadigvæk op, ja, mere end tilladt. Lige præcis. Det er lige præcis det, jeg frygter. Nu har vi prøvet at få en kommentar fra udvalgsformanden Pernille Søndergaard. Du har været sær efter Venstre. Jeg ser, at du har prøvet at... Vi har også fået lukket en venstrepolitiker i udvalget, ja, herop. Ja. I stedet for formanden, som vi selvfølgelig, ja, hellere vil forholde det til. Ja. Hvad vil du gerne spørge Venstre om? Jamen, jeg vil gerne spørge det, som jeg egentlig allerede har spurgt om i det åbne brev, og det er to ting. Hvad er motivationen for, at det overhovedet er nødvendigt at ændre på bebyggelsesprocenten derovre? De kan jo bare sælge grunden, og de kan bygge de 7-8 huse, som der er plads til i henhold til den nuværende lokalplan. Altså overholdet, ja. Og det er fint. Vi har to projekter, der ligger lige heroppe, som er på fuldstændig samme vis. De fungerer på kommerciel basis, de er begge to solgt og så videre. Der er ingen problemer overhovedet med det. Hvorfor skal der være mulighed for at bygge så mange boliger? Hvad tilsiger demografien? Er der en enorm efterspørgsel på lige præcis den type boliger der? Det må man da stille sig op og sige. Så det er punkt 1. Hvorfor er det nødvendigt at øge byggelsesprocenten der til 40%? Ja. Og hvis det er det, jamen skal det så danne præcedens for, hvordan det bliver i resten af det, vi kalder centerområdet? Ja, det var det, vi snakkede om før, hvor man så kan komme nu og sige, når de har fået lov, hvorfor får vi så ikke også lov? Ja. Og så kan man bygge højere og højere og bredere, ja, og bredere. Ja. Ja, og man kan jo på en eller anden plan, kan man jo sige, rent logisk kan man sige, fra den logiske svar på politikerne må jo være, jo, selvfølgelig skal I også have lov til det, fordi hvis de ikke siger det, så siger de jo implicit, jamen der er ikke brug for så mange boliger. Og så kan man jo spørge sig selv om igen, hvorfor de 19 boliger, kan vi så ikke sprede dem ud over den nuværende lokalplan, så det holder sig inden for de 25%. Vi kommer her fra en, som min kære nabo, han siger, vi kommer her fra en bebyggelsesprocent på 15, ja, og kommer til at ligge direkte op mod en bebyggelsesprocent på 40. Det svarer til, at du går direkte fra en skovsti til en motorvej. Det er helt ude af proportioner. Jeg har været ude og snakke med din nabo også, og han er lige så pikeret over den her proces, der finder sted hen over hovedet på jer. Hvad er et godt råd til politikerne? Jamen altså, og der bliver jeg også lige nødt til at nævne, der er jo en pensioneret byplanlægger, som faktisk også har lavet et indslag, også til jeres, ja, egen avis, meget sagligt, hvor hun faktisk stiller stort spørgsmålstegn ved, om det materiale, der er sendt frem, det faktisk er i en substans og en troværdighed, og det beskriver projektet korrekt, om det overhovedet er lovformeligt, ja, og disponerer i forhold, ja, til det her. Og det synes jeg, det gør det endnu mere underligt, at du har en meget hurtig projektfase, fase, hvor du behandler det for kommunen. Ja, høres, men, ja. Ja, men derudover, så behandler du også noget materiale, der er helt igennem misvisende og ufuldstændigt. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Det er to gode, og tre blev det så til gode spørgsmål, som jeg helt sikkert vil prøve at få svar på, når, ja, jeg snakker med Venstre, ja, senere i dag. Ja. Projektet her, det er en høringsfase i øjeblikket. Er, ja, I høringsberettiget og giver I et høringssvar? Ja, vi kommer til at køre det her helt til enden. Og det vil sige, at vi starter med høringssvar, vi har borgermøde, og det bliver planloven, og det bliver retssagen, det bliver det hele. Okay. Vi gør alt, hvad vi kan for at stoppe det her projekt. Og det gør vi, og det kan jeg sige med hånden på hjertet, det gør vi for Smidstrup skyld. Jannik, du har valgt at stille op og lige svare på nogle spørgsmål til os, og det er jo fordi, vi har været hen og snakke med en nabo til det projekt, og det er jo faktisk det, vi står bagved dig og kigger på her, sådan lidt bag hegnet her. Jannik, borgerne de mener ikke, at lokalplanen og det forslag, der ligger fremme, på nogen som helst måde er beskrivende for det projekt, der kommer. Hvad tænker du om det? Ej, det er jo ikke borgerne generelt. Det er nogle enkelte naboer, der har en mening, som de giver udtryk for. Og det er jo helt efter reglerne, de gør det. Fordi her ligger der jo i dag en erhvervsejendom, og, ja, den har de været vant til at se på. Og hvad er det nu, der kommer af noget nyt? Så jeg kan godt forstå, at man altid er spændt på og mistænkt sig om, hvad er det nu for noget nyt, der kommer? Og det, der jo er projektideen her, det er, at der bliver lavet 14 små boliger,
målrettet imod folk, der er pensionister, ja. Unge mennesker. Og hvorfor det? Jo, fordi der ligger, som sagt, små 5.000 kvadratmeter næsten midt inde i det, man kalder byzoner, altså i centerområdet. Der er offentlige transportmidler herude på den her landvej hver halve time i alle dagtimerne, så langt ud på aftenen og natten. Vi er meget tæt på indkøbsmuligheder, og vi kan komme både til Gilleleje, vi kan komme til Græsted, vi kan komme til Vejby, så det ligger fantastisk ideelt, også for folk, der ønsker den tredje livsbolig her i livet. Ikke? Du har meget stor tillid til projektet, men dem, jeg snakker med herover, også en anden nabo, jeg har været ude at tale med, de mener, at det er et skønmaleri, når man ser lokalplansforslaget. Blandt andet så mener de jo, at det her projekt, det tager slet ikke højde for de 12 meter, der skal være bag os på hver side af vejmidten, til ligesom at have plads til en cykelsti på et tidspunkt. Så ryger petangbanen fra projektet og sådan noget. Hvad tænker du om det at komme med et lokalplansforslag, hvor projektet egentlig ikke kan lade sig gøre? Ej, det tror jeg ikke er helt efter reglerne, fordi man kan sige, at den kommunale administration har jo en opgave i at sørge for, at projektet der overholder reglerne. Og det er rigtigt, at der er en afstand fra vejmidten her på 12 meter, og den skal jo overholdes, for de jo ikke bygtilladelse. Ja. Det kan man ikke se af lokalplanens, der man ser selve tegningerne af projektet. Ej, man, jeg tror ikke, at der, du får ikke meget opvist om, at vores kommunale administration giver bygtilladelse til sådan et projekt her på et urigtigt grundlag. Det er jo det, der bliver påstået her. Ja, men det tror jeg, vi... kigge sagen nøje igennem, og jeg har selv været inde og kigge på den. Blandt andet står der noget om byggeprocenter. Og der er det jo faktisk i alle de lokale planer, jeg har været tilbage at kigge på for det her område, der er der gået slået meget på, at det ikke må være for høj procent. Den skal være 25% for boliger. Nu skal den være 40%. Hvad ændrer sig siden dengang? Man kan sige, at der hele tiden har været en mulighed for at bebygge 40% i hele centerområdet. Ikke kun på denne her procent. Men ikke for boliger. Men helt ud til at med faktor netto. Og så sker der jo det, at så ændrer tiderne sig. Der er ikke basis for sådan en erhvervsvirksomhed som den her længere i Smidstrup. Og så er det, at man siger, så vil man gerne have nogle små boliger. Og vil jo, du have... den er med på, men hvorfor skal procenten op på 40%, hvis det er en gammel lokalplan, der må du kun lave 25%. Ja. Jeg har tjekket. Ja. Men det er således, at du skal også læse, hvad der står i kommuneplanen. Og kommuneplanen er op over lokalplanerne. Jeg kender godt lokalplanen. Den første lokalplan, den er helt tilbage fra 82. Og så er den revideret en eller to gange senere. Og så sker der det, at så siger man, jamen, fordi det her er jo ikke det eneste sted. I Ramløse skal vi også i gang med at bygge en lang række mindre boliger, og der bliver byggeprocenten også 40%. Så det er fuldstændig almindeligt, at det er den procentdel, man når op på. Men det kan jo altid diskuteres. Jeg respekterer, at naboen har en holdning til det, og den har de heldigvis mulighed for at give udtryk for. Der bliver et borgermøde omkring det her lokalplanforslag den 30. november på Blistrup Skole, og der skal man bare møde op. Men nu er det jo så et forslag, I har godkendt i udvalget til i hvert fald at blive et lokalplansforslag, så det kan komme i høring, uden at have rettet i det på nogen punkt. Så mit spørgsmål går måske også lidt på, hvad med noget som præcedens for eksempel? Hvad nu, hvis en nabokommune lige pludselig også gerne vil have et projekt som det her på 40%? Skaber det ikke en præcedens for hele området, der gør, at lige pludselig bliver meget mere bolig? Ej, der er jo meget få grundstørrelser, der henligger som en erhvervsejendom eller ikke anvendt her i Smidstrup på 4.500 kvadratmeter. Men jeg kan jo ikke stå og sige, at der ikke et eller andet sted i centerområdet ligger en ejendom, hvor der også er mulighed for en mere intensiv udnyttelse, f.eks. gennem rækkehusbebyggelse eller hvad ved jeg. Det er jo helt efter reglerne. Kan du forstå, at naboerne de undrer sig lidt over, at de så sent i forløbet her bliver gjort opmærksom på, at det er et højere byggeprocent og så videre. Det er først noget, de opdager dagen efter, kan man sige, at det bliver godkendt i udvalget, og de får høringsmateriale officielt. Ellers så fandt de det tilfældigt, kan man sige, inde på hjemmesiden. Jo, men det er jo netop den måde, at demokratiet foregår på. Altså, at der er en ejendom, der bliver sat til salg. Der er en køber, der interesserer sig for det. Han udvikler et projekt. Det gør han som regel i samarbejde med den kommunale forvaltning. Når de så er henne ved målstregen, så udarbejder de forslag til en lokalplan, og den lokalplan, den foreligger de så fra det politiske udvalg, og spørger udvalget, kunne I godt tænke jer, at der kommer en række små boliger på en procent af den her karakter, ja eller nej?
Og så siger politikerne, hvad er det vores borgere, de efterlyser i vores kommune? Det er mindre boliger, de skal ligge bynært i nærheden af offentlige transportmidler, etc. etc. Så det kan vi godt se for os, og så sender vi det ud og spørger borgerne. Ja. Det er sådan, det foregår. Men de sender jo noget materiale ud, der ikke er retvisende, fordi det materiale, jeg sidder og kigger på lokalplansforslaget, det kan ikke realiseres. Det er simpelthen umuligt. David, så er der virkelig basis for, at både du og andre, der har en fast mening om det her, jo giver sig til kende og kommer med bemærkninger til lokalplanforslaget og også kommer til borgermøde. Altså jeg projektudvikler har haft flere måneder til at få det her i styr. De får 4 uger, de her naboer, til at sætte sig ind i hele projektet og læse lokalplaner og kommuneplaner. Er det en fair mulighed for borgerne at blande sig? Jamen, hvis borgerne mener, det er for kort tid, så skal de spørge kommunen, om de godt vil forlænge den der frist. Ej, så indviklet er lokalplanforslaget heller ikke for den her ejendom. Så må det ikke, det kan lade sig gøre. Og i hvert fald mange spørgsmål, de kan blive afdækket på det borgermøde, som der bliver afholdt den 30. november. Og jeg tror, det er kl. 18 eller 20 på Blistrup Skole i kantinen. Skal nok blive opmærksom på, når det er der i hvert fald. Janik, tak fordi du stiller op og svarer på de her spørgsmål. Selv tak. Simon Nordkysten skal pointere, at det inden udgivelse af dette indslag ikke er lykkedes at indhente en kommentar fra Bygherre Innovator AS. Gribskov Kommune understreger dog overfor TV Nordkysten, at der er et snarligt kommende borgermøde samt en igangværende høringsproces. Som tidligere nævnt, så er der en del mennesker, og det er både borgere og politikere, som ikke er specielt tilfredse med valget i Gribskov Kommune. For at finde hoved og hale i det hele, har vi taget en snak med Brian Lyk Jørgensen fra Dansk Folkeparti, som føler sig både snydt og misledt efter et valg, hvor den blå blok i Gribskov ellers stod til en stor sejr. Det er dog ikke blevet til noget, da Venstre pludselig fandt et flertal på venstrefløjen. Men hvad gik der egentlig galt under forhandlingerne på valgnatten for den blå blok? Jamen Brian, det har været en hektisk valgkamp. Og I er jo sluppet ud af det nærmest med skindet på næsen med et mandat. Jeg vil gerne stille dig med til møde her, og det er jo lidt for at snakke om, hvordan valgkampen i det hele taget er gået, men også lidt omkring, hvordan du oplevede det. Skal vi starte med selve valgkamp? Hvordan gik den i? Du er jo fra Dansk Folkeparti og spidskandidat der, eller hvad? Jamen, det har jo været en lang valgkamp, man kan sige. Det er jo altid lidt længere, måske når man sidder som oppositionsparti i byrådet, så fører man jo valgkamp i lang tid. Og det er jo nærmest, ja. Så er man hele tiden jo i valgkamp nærmest. Lige præcis, ikke? Men man kan sige, at vi starter ud med jo allerede i starten af året, hvor vi begynder at planlægge vores valgkamp i Dansk Folkeparti. Og det er jo noget med valgprogrammer, og det er jo noget med kandidater og alt det her, hvad der nu hører med, annoncer. Så der er mange ting bagved, som borgerne måske ikke lige ser, men hele planlægningen bagved, det tager altså rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Så det er noget af det, vi har brugt tid på gennem hele foråret og hele sommeren faktisk. Og I har hele tiden gået til valg, kan man sige, på et borgerligt flertal. Ja. Og det slog jeg også over. Jeg også på inden valgkampen, eller valgnatten, der havde jeg allerede lavet en konstituerings, eller ikke, det hedder det ikke. Vi havde lavet et valgforbund, og det var sådan lidt mindre bindende, og det fandt vi ud af på valgnatten. Venstre viser det sig, har fundet et flertal, udenom jer, og udenom konservative og nye borgerlige. Hvordan skete det? Jamen, det sker meget pludseligt. Der mangler, som jeg husker, det er 5-6 afstemningssteder og valgsteder at blive talt op. Og på det tidspunkt, der hedder den 12-11 i blå favør, og der er faktisk ikke ret meget, der skal til, før den tipper over, og hedder 13-10. Så derfor aftaler vi, afventer lige måske to valgsteder mere, der lige bliver talt op. Ja. Jeg husker i hvert fald et af mig, hvis Blistrup og Ramløse, Søborg, hvis det var nogle af dem, der manglede blandt andet. Og der kommer jo så resultatet fra et par stykker. Ja. Og vi går så ind til Venstre, hvor Bent jo også sidder, og nogle af deres forhandlere. Er det på Bymosehegn? Ja, det er det. Det er ude på Bymosehegn. Og så sidder han simpelthen nærmest med armene over kors og siger, jeg har 15, der peger på mig som borgmester. Og tænker, hvad er det, du siger, Bent? Ja, der kommer du jo sammen med alle andre og har fået et rigtig godt valg i blå.
Og der må jeg sige, jamen det var nærmest at få mere end bare en klud lige i hovedet. Altså det der, det havde jeg ikke regnet med. Det var der ingen, der havde regnet med. Vi havde jo faktisk, som jeg husker det, en mundtlig aftale fra om lørdagen, hvor vi sidder oppe i Gilleleje og laver et udkast til en konstitueringsaftale, hvor vi siger, nu er der ikke nogen, der løber for det her. Alle sidder faktisk og nikker og siger, ja, selvfølgelig bliver vi. Altså, der er jo ikke nogen her, der løber. Vi er gået til valg på en ny retning, et blå flertal, en genopbygning af kommunen. Det er sådan at kigge hinanden i øjnene øjeblik, hvor man lige sådan skal være sikker, at vi kan stole på hinanden. Og så er der jo ikke engang, på at høre, så er der jo ikke engang alle afstemningssteder ikke engang talt op, og så løber man for en aftale. Nu siger du, at de siger jo ikke, at de løber for en aftale. Ben Hansen, han siger jo, at han har bare søgt det bredest mulige flertal. Er der ikke noget om det, at man også kan gå den vej, for eksempel? Jo, så skulle man jo ikke have været valgforbund. Altså, det er faktisk også det Dansk Folkeparti, Konservative og Borgerlige, der faktisk inviterer Venstre ind og være med i det her valgforbund. Fordi, men for at være helt ærlig, så vil vi faktisk ikke have Venstre med til at starte med. Fordi de lå alt for tæt op af Ny Gribskov, måden de har ført politik på i store dele af den her valgperiode. Og, derfor var vi noget bekymrede for at sige, men skal vi egentlig have Venstre med? Og vi kunne godt se, men skal vi have en ny retning, og skal vi have et blåt flertal, så må alle de blå partier ligesom stå sammen. Og derfor valgte vi egentlig til sidst at tage dem med. På mødet lørdag har I allerede der snakket om, hvem der skal være borgmester? Nej, okay. Det har vi ikke. Hvordan ligger det så i luften? Jamen det, som der egentlig lå i luften, der lå ikke noget klart. Der var ikke skrevet noget ned omkring det her. Det kan jeg sige. Der var ikke udpeget nogen som helst. Og det ville vi egentlig heller ikke gøre, tror jeg. Vi ville i hvert fald fra vores vinkel, ville vi vente til stemmerne var talt op og se, okay, er der nogen, der har fået en over slotkassen, for at sige det mildt. Ja. Og der er nogen, der er gået meget frem. Vi aner det ikke. Og så må vi jo se, hvor vi kan finde en borgmester inden for det blå valgforbund. Altså nu har I jo været på møde på rådhuset med borgmesteren, og det skete i går. Ja. Det var jo netop ham, der inviterede. Hvordan gik det møde? Jamen, vi er blevet inviteret til det her møde, hvor alle partier blev indkaldt, og alle partier mødte også op. Og Bent, han siger jo meget klart, jamen den her demonstration, der har været op i rådhuset mandag, den har gjort et indtryk på ham. Ja. Og respekt for det, at han så indkalder. Men når man så indkalder, og man ligesom sidder og hører, at der ikke er nogen, der vil give noget af det, som de egentlig har fået, så er det jo lidt svært. Nå, så der var ikke rigtig nogen forhandlinger fra hans side? Nej. Hvordan foregik det så? Altså, I kommer ind, gætter jeg på, der er to med fra hvert parti? Mm-hmm. Jamen, vi kommer ind og sidder inde i byrådssalen, to med fra hvert parti, og Bent siger jo så, som jeg lige har sagt, jamen, demonstrationen har gjort indtryk på Bent, og han vil jo gerne lave et endnu bredere samarbejde. Og så får hver parti lige kort for at lige fortælle, hvordan ser de sig selv i det her. Og de vil jo gerne samarbejde bredt. Og så bliver der sagt, jamen der er jo stadigvæk en formandspost og en næstformandspost og en anden viceborgmesterpost i spil. Ja. Og man kan sige, hvis man tager ud fra den dolske metode, jamen så formandsposten og anden viceborgmesterposten, den tilfælder konservativt. Det er der ikke så mange tvivl om. Så kan DF og Nye Borgerlige slås om næstformandspost, og så er der en, der får en lang næse. Mm. Og ved du hvad? Det er jo ikke et bredt samarbejde. Altså, der må gives lidt mere. Altså, så skal hver parti der i hvert fald have nogle ting. Men som udgangspunkt, så er vores tilgang stadig til det, at man sætter sig ned, starter med de blå partier i valgforbundet, og ud fra det, der har du en kerne, kan man sige. Og ud fra den kerne, der udvikler du så og kommer nogle flere partier på. Er forhandlingerne helt døde nu? Det tror jeg. Han har ellers inviteret jer en for en, kan jeg forstå på det? Ja, altså jeg har ikke set noget udkast endnu på papir fra Bent eller fra den øvrige del af Venstre. Så jeg tror egentlig bare, at det her det er bare at blive trukket rundt i manegen, og så på et eller andet tidspunkt, så venter de vel bare på, at vi kaster håndklæde i ringen. Ja, okay, så det er sådan en vent og lad dem komme til patten. Ja, det tror jeg. Men ved du hvad, vi overlever ganske fint i oppositionen 4 år mere. Det er vi klar på. Ja, for du er jo selv person. Du er det eneste repræsentant i Dansk Folkeparti. Jeg har et mandat. Ja. Du blev tilbudt en formandspost, kan jeg forstå, på et tidspunkt? Ja, så jeg bliver tilbudt en formandspost, og jeg bliver faktisk også tilbudt anden viceborgmesterpost. Men det er jo ikke det, vi er jo ikke gået til valg på at sidde og skal spise kødben sammen med det flertal, der har siddet i de sidste 4 år. Altså, vi er gået til valg på en ny retning i Gribskov Kommune, og det står vi ved, og det er uanset, om vi er med i flertal, eller vi sidder i opposition. Så du takker nej? Ja, det takkede jeg nej til. Jeg løber ikke for en aftale med,
med de tilbageværende blå partier, altså konservative og nye borgerlige i valgforbundet. Nu skal du være i byrådet de næste 4 år. Hvordan tror du, det bliver? Fordi det virker til, at der er nogle skarpt optrukne grænser lige nu i hvert fald. Jamen altså, vi kommer jo bare til at stemme for det, vi kan stemme for, og stemme imod det, vi stemmer imod. Altså, vi følger bare partilinjen, kan man sige. Tror I, kan føre en blå politik med Venstre, selvom han sidder og har et rødt flertal? Det ved jeg ikke. Altså, det er svært at svare på, vil jeg sige. Ja. Jeg kan slet ikke se mig ud, hvordan det her skulle kunne lade sig gøre. Selvfølgelig kan vi være enige om mange ting, tror jeg, og det er vi da også. Og der er der også mange ting, hvor byrådet er helt enige om retningen. Men der vil jo være sager, hvor vi i hvert fald ikke er enige med de røde. Og så bliver det jo så spændende at se, om Venstre er med på det, eller de bare helt over til den anden side. Ja. Jeg kan se, at bølgerne går højt, især på Facebook. Altså, der er flere kandidater, der er ude at rette skyts mod konservativ, blandt andet. Ja. Under valgkampen har der også været mange ting på begge fløje. Ja. Hvordan oplever du det? Jamen, de her skyts, der går, altså personangreb, som du selv nævner, det virker som om, det er en anden koordineret strategi, de har, fordi de kommer nærmest lige på én gang. Ja. Og så vil jeg sige, det der skete på det sidste vælgermøde ude i Ramløsehal, hvor der direkte kom et modbydeligt spørgsmål, fra salen mod Trine. Det var jo kun, som jeg ser det, fordi man ikke havde med på husen at skyde med. Så prøver man de her personangreb, og det bliver man bare ved med nærmest hele tiden, og jeg synes faktisk, det er lidt ulækkert. Og hvor kommer, hvad er det for et spørgsmål, der får jer til at reagere sådan? Nå, men der kommer et spørgsmål fra en borger derude, en yngre pige, hvor der hun får stukket en seddel i hånden af en person, og så stiller hun spørgsmål om, man kan være borgmester, når man har en krænkelsessag hængende. Okay. Og det synes jeg simpelthen, hvis det er så lavt, man er faldet ned, så... Hvem er det, der har en krænkelsessag? Jamen, der sker jo et eller andet på et tidspunkt mellem nuværende tidligere byrådsmedlem og så Trine. Så det er den gamle sag, der stadigvæk sådan lignerer? Ja, tilbage fra et budgetseminar, hvor jeg ikke selv deltog, men har jo hørt om sådan med omvej, hvad der er foregået. Og den bliver åbenbart ved at florere. Så I mener, det er et bestemt spørgsmål? Ja, det må det være. Altså, hvis man bliver ved, og man ikke har andet at skyde med, så det synes jeg er lidt. Det er lidt for meget, synes jeg. Okay. Jeg ønsker alt held og lykke de næste 4 år i byrådet. Ja, tak. Tak skal du have. Tak. Der er ingen tvivl om, at det overhovedet ikke er spor sjovt at være Bent Hansen fra Venstre, manden som er Gribskovs kommende borgmester. Han har en hel del lokalpolitikere på nakken, og ikke mindst en større gruppe borgere, som ikke giver ham meget fred. Vi nåede at fange Bent Hansen ganske kort for en hurtig kommentar i forbindelse med demonstrationen Gribskov Lyt til borgerne, som løber stablen foran Gribskov Rådhus i Helsinge forleden dag. Bent Hansen, du er jo, som det ser nu i hvert fald, den kommende borgmester her i Gribskov Kommune, med et rødt flertal bag sig. Tænker du lidt over, hvordan vil du føre blå politik med et rødt bagland? Jamen altså, jeg er stillet op som venstreborgmester, og jeg er venstremand. Og der er jo stadigvæk borgerlige partier i byrådet. Der er jo ikke nogen ændringer af det, fordi vælgerne har valgt 23 medlemmer til byrådet. Og det har de lavet den sammensætning, som der på demokratisk vis er blevet. Men Venstre fører jo blå politik, og Røde Blok fører jo rød politik. Hvordan får man dem til at overbevise om, at det er det blå, der er det er jo det, man skal gøre i et demokratisk samfund. Der skal man jo lytte til hinanden og arbejde for en fælles og arbejde bredt i byrådet. Det mener jeg også, det er virkelig vigtigt. Sådan, at vi virkelig er for alle Gribskovs borgere. Det er i hvert fald det vigtigste for mig. Hvis jeg er borgmester, så er det for hele Gribskov, og ikke kun for halvdelen af Gribskov, vil jeg sige. Hvordan, nu var vi jo selv her på Nettevisen til stede på valgnatten. Og et spørgsmål, der findes lidt, det er jo, hvornår fandt du på at sige, at vi bryder valgforbundet med de blå og går i samarbejde med rød blok? Hvornår skete det? Jamen, vi har ikke brudt noget valgforbund, for vi har lavet et teknisk valgforbund for at undgå stemmespild. Så der er ikke brudt noget valgforbund på nogen som helst måde. Men vi talte jo også på fingre der om aftenen, og der var 13 mandater i blå blok, det vil sige, at der kunne man køre suveræn blå politik, og der var kun 10 over i rød blok. Og det er derfor, man tænker lidt, der var jo fint flertal til blå. Blå kunne jo bare have trumlet rød til hver en tid.
og så i hvert fald også borgerne spørger sig selv om, hvorfor går man fra et stensikkert blot flertal og så over til lidt mere? Nu sagde du det selv. Blå kunne have trumlet rød, sagde du. Og det er jo netop det, man ikke skal i et demokrati. Så er det vigtigt at lytte til alle. Hvis man trumler, så du brugte det udtryk. Det tror jeg ikke, kommer for noget som helst godt ud af. Tidligere, der var det var nærmest umuligt, eller råben, der var omkring os. Men der stiller jeg et spørgsmål, fordi at, jeg mener, at jeg kan huske på en måde, at du ikke var, i hvert fald ikke, du sagde i hvert fald ikke nej til, at man skulle have kigget på budgettet og få det genåbnet. Det sagde du i hvert fald ikke nej til. Hvordan, hvis man finder på, at man gerne vil kigge på det her budget, hvordan vil du få det igennem, når det er et rødt budget, og du har et mindretal af blå nu? Hvordan vil du få det åbnet? Du kan ikke stå her og forhandle sådan nogle detaljerede politiske beslutninger på foran kamera her. Det mener jeg ikke, der er nogen grund til. Men altså, sådan noget, det skal jo åbnes, hvis der er behov for det. Hvis ikke der er behov for det, så skal det jo ikke. Fordi vi skal også huske, der skal være en vis kontinuitet i alting. Så det er jo, budgettet er vedtaget for et år, og det er jo ikke vedtaget for fire år. Det er jo, de næste år kan vi jo sammenslage op på. Så hvis det skal åbnes, jamen, så skal det åbnes, hvis det er nødvendigt. Og det er ikke nødvendigt, skal det jo ikke. Altså, det vil jo sige, det skal det jo ikke. Så vil jeg minde om, at vi gav vores eget budgetforslag fra Venstre. Det er også nødt til at sige, det var de eneste, der gav et andet budgetforslag bare til afstemningen. Det blev så stemt ned, altså. Nu har du så konservative DF og Nye Borgerlige siddende i salen, og jeg tror ikke, det er nogen hemmelighed at sige, at de ikke er tilfredse. Det tror jeg ikke, nogen der er i tvivl om. Men hvad tænker du, altså, hvad vil du gøre, hvis du kommer til at stå i en situation, hvor at Venstre står med et eller andet, de rigtig gerne vil have gennemført, og Rød siger nej? Hvor vil du hente hjælpen hen? Jamen altså, der er jo 23 medlemmer af byrådet, og hvis det er et fornuftigt forslag, så tror jeg også på, at der kan findes løsninger på det. For jeg tror ikke på, at man på lang sigt masser sig selv op i et hjørne og bare står og råber der. Jeg tror virkelig på, at alle de har interesse i at få indflydelse, som de har fået stemmer til. Nu har der jo været samlet, nogen siger, omkring 500 mennesker, så 500 borgere her fra Gribskov Kommune, der er samlet her i dag for at give deres mening. Kommer det lidt bag på dig, at der er blevet så meget protest over valget? Ja, selvfølgelig kommer det bag på mig. Det ville være forkert at sige, at det ikke gjorde det. Samtidig skal vi så også huske, at der er 40.000, der ikke har været her. Så det skal man da også huske, at det er jo ikke alle, der er negative. Vi har fået rigtig, rigtig mange positive tilgengivelser også her de sidste par dage. Og også fået negative. Det er ærligt, det var ærligt at sige det. Og det får man måske, uanset hvilken løsning man vælger, så er der nogen, der synes, det er godt, og nogen, der synes, det er skidt. Men for mig der er det vigtigt, at vi arbejder for hele Gribskov, eget Gribskov. Du står med en venstre bestyrelse i Gribskov. Det består af 11 mennesker. Der er 4 tilbage, fordi 7 af dem er gået i protest mod, at man er gået i valgforbund med rød blok. Hvad tænker du om det? De 7 mennesker må selv svare for sig, for jeg kender ikke deres begrundelse, fordi de har faktisk ikke informeret mig om, at jeg har læst det igennem pressen. Og så det synes jeg selv, det må gøre, men jeg er også nødt til at minde om, at de har faktisk selv udpeget dem, som der skulle være med i forhandlergruppen sammen med formanden og mig på valgnatten. Så det er jo ikke noget, det er jo ikke sådan tilfældige mennesker, der har gjort det, så det må de selv svare for. Det synes jeg, du skal tælle dem om. Men når nu man på valgnatten går ud og gør så massiv en ændring, bare som selv siger teknisk valgforbund med de øvrige blå partier, og så går man pludselig ind og laver en aftale med rød blok. Har det ikke været det, at man faktisk skulle have spurgt sit bagland, altså Gribskovs Venstres bestyrelse, om hvad de synes om det? Jamen baglandet var der. Der var en forhandlergruppe for Venstre, som var udpeget af bestyrelsen. Og jeg kan også sige, som jeg lige husker det, så mener jeg faktisk, at bestyrelsen var der ikke dengang aftalen blev lavet færdig. Jeg mener faktisk, de var gået. Så kan man faktisk ikke spørge dem. Altså. Men spørg dem, hvad de tænker om det, og hvad der er deres årsag. For jeg har faktisk ikke hørt det fra dem. Men jeg har læst det i pressen, at det tror jeg, så det er faktisk det eneste sted. Altså. Og de er borgerne, som har stemt på Venstre og har stemt på en blå blok, og gerne vil have en blå ledelse af Gribskov Kommune. Kan de godt se frem til en blå politik i Gribskov? De kan se frem til en blå borgmester, en venstreborgmester, som arbejder for hele kommunen og arbejder for det brede samarbejde. Det glæder vi os til, og følger med. Tak skal du have. Forleden dag var der demonstration i Helsinge. Det foregik foran Gribskov Rådhus og var en protest mod, at Venstre havde valgt at gå sammen med Rød Blok
faktisk imod det blå flertal, der havde været på valgnatten. TV Nordkysten var med. Demonstration her foran Rådhuset i Helsinge. Tusind tak for jer, der er mødt op. Jeg ved, der er flere på vej, og hvor er det dejligt at se, I lige stimer lidt sammen nu. Der kommer til i løbet af de her timer at være nogle taler, og den første, I kommer til at høre, præsenterer jeg, når han er klar. Det bliver Morten. Men Morten er lige i gang med et interview, og det kan jeg fortælle jer, det har han været fra, at den her demonstration blev offentliggjort til, at, til i dag. Jeg vil sige tak for jer, der er kommet med alle de her fede indslag i Facebook-gruppen. Fedt, at der lige kom flere administrative til at hjælpe i den her gruppe, fordi der skal holdes pænt meget styr på de opslag, der kommer ind. Det var også sådan, at vi skulle godkende de her opslag, og det kom bare bam, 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 og til sidst, som at vi lægger flat, og Morten var sådan at hente hjælp. Så tusind tak til jer, der har været med til det også. Demonstrationen i dag er fredelig, stille og rolig. Jeg er super glad for at se, at der også er børn til stede. Velkommen til jer også. Og vi vil ønske, hvis der skulle ligge noget på jorden, når vi går herfra, at I så ikke søde at tage det med. Men demonstrationen er jo ligesom åben nu, og velkommen til alle sammen. Og om ikke så længe, så kommer den første på talerstolen, skulle jeg til at sige. Velkommen. Så får vi simpelthen båret en kiste op til Rådhuset. Selvfølgelig i blå. Stod der og snak hele tiden, så vi må lige være lidt tålmodige. Men det er en rigtig fin lille gave, der er kommet herop på trappetrinene. Hvad må der i? Det kunne være spændende at vide. Eller hvem skal der i? Det kan også være spændende at vide. Thank you.
Tusind tak. Det var da dejligt med sådan et trummeindslag, så vi kunne klappe lidt og holde varmen. Det kunne vi godt bruge. Så er vores kære Morten klar. Og Morten, jeg var meget standhaftig, da jeg startede med at sige, at jeg ville have ordet først. Og det var fordi, at jeg blev nødt til at kigge på dig. Det var fordi, jeg vil rigtig gerne på mine og på alle de her borgers vegne sige tusind tak. Jeg tror, vi var rigtig mange, der sad med en noget tam fornemmelse den morgen, da vi fandt ud af, at det var ikke lige gået, som vi troede, det var. Og du var lynhurtig til at få lavet den her Facebook-gruppe. Jeg var lynhurtig til at skrive til dig, da jeg så noget med en demonstration. Jeg melder mig til at hjælpe. Jeg lavede et opslag i gruppen og bad om hjælp, fordi jeg kunne godt se, at det kunne jeg ikke stå med alene. Jeg har aldrig prøvet det før, men jeg har en pippi-indstilling. Jeg har aldrig prøvet det før, så det kan jeg sikkert godt. Jeg bad om hjælp, og tak, Carsten. Du var hurtig. Så det endte simpelthen med, at Morten, Carsten og jeg har arrangeret det her i dag. Som jeg startede med at sige, så har vi haft en meget, meget ophængt Morten. Og hold da op, jeg tager hatten af for dig. Jeg tager virkelig hatten af. Jeg har fået kontakt af journalister, som jeg pænt har sendt videre til Morten. Også hele dagen i dag på mit arbejde blev ringet op. Ja, det er Morten, vi skal tale med øjeblik. Tak for dig, Morten. Og med de ord, så vil jeg give ordet videre til dig. Så giv en rigtig stor hånd til vores Morten. Wow. Hvor er det dejligt at se så mange. Tusind tak, fordi I alle sammen vil komme og bakke op om det her. Det er min første tale til rigtig mange mennesker. Det er også min første Facebook-gruppe. Det er også min første live på Facebook den anden dag. Så der er en første gang af det hele i det her forløb. Så hvis I virker lidt nervøs, så er der en grund til det. Jeg stiftede selvfølgelig den her Facebook-gruppe, fordi at nu vil vi ikke finde os i længere, at politikerne de siger en ting i valgkampen og gør noget andet på den anden side eller på valgnatten. Vi vil have anstændighed, vi vil have ordentlighed tilbage i Gribskov Kommune. Så skal der også være også lige, fordi jeg står for ordentlighed, så vil jeg selvfølgelig sige velkommen til Bent Hansen. Jeg er glad for, at du kom. Jeg håber, at du vil lytte meget til, hvad der bliver sagt her i eftermiddag. Og tage det med retur, når du kommer hjem, og så tænker godt og grundigt over, hvad det er, der bliver sagt. Så vil jeg også godt lige sige til dig, Bent, jeg kan ikke lige se, hvor du er, men Socialdemokratiet tog fat i mig i går og mente, at jeg kørte en personhets imod dig. Det er ikke meningen, hvis det er ikke sådan, det må opfattes. Det er ikke mod dig personligt, det er selvfølgelig mod borgmesterposten og mod Venstre. Så det er hermed givet videre. Så skulle vi også have en taler i dag, Jørgen Simonsen, som også stillede op for Venstre. Han blev desværre syg i går, så han kan desværre ikke komme, men jeg har selvfølgelig snakket med ham. Han har det bedre, og jeg vil gerne prøve at genfortælle nogle af de ting, han sagde. For det første så kalder han det her vælgerbidrag. Det gør han, fordi han føler, at det her er, at Venstre bedrager deres vælgere. Det er en helt overbevist om. Han spår en mørk fremtid for Venstre. Han fortæller til mig i dag, at han ser valget om 4 år, at Venstre max vil få 2 mandater ind.
Og det er jo ikke det, vi vil. Vi vil gerne have, at Ben går tilbage til det forhandlingsbord og tænker sig rigtig, rigtig godt om. Så har jeg også kigget lidt på din Facebook-side, Bent. Og der har du jo i valgkampen blandt andet fortalt nogle ting om Nyt Klitskov. De har det med at love et og gøre noget andet. De er uterrenelige. Og alligevel er det de nye Visborg-vester. Det er den nye samarbejdspartner. Så det vil vi selvfølgelig gerne have svar på, hvordan det kan hænge sammen. Ydermere, så er 7 ud af 11 i Venstres Gribskovs bestyrelse trukket sig på grund af utilfredshed med den her konstituering. Altså, man kan jo spørge sig selv, hvad skal der egentlig til? Altså, man kan jo kun undre sig over, at alle synes, det er forkert, undtagen nogle få medlemmer af Venstre. Jeg har selvfølgelig vendt de sidste par dage stillet dig en række spørgsmål i nogle åbne breve. Jeg har desværre ikke fået nogen svar endnu, men jeg vil gerne komme med en kraftig opfordring til, at du husker det her med borgerinddragelse og lyt til borgeren. Og jeg vil selvfølgelig håbe, du også giver dig tid til at svare mine breve. Og ellers kan jeg i hvert fald jeg tør godt love dig, at det nok ikke er det sidste brev, der er sendt endnu. Men der er selvfølgelig en række spørgsmål, Bent, og du er selvfølgelig velkommen til at komme op, men det er også okay, hvis ikke du ønsker det. Men et spørgsmål kunne være, nu har jeg været lidt inde på det, når man kan kalde Nyt Klitskov uterrenelig, og har det med at love at gøre, eller love ind at gøre noget andet, hvordan kan man så samarbejde med dem? Røde Blok, hvis I jo vejer park og andre ting hjem, så det er en Klitskov kommuneopgave, og Venstre vil udlicitere. Hvad bliver det så midt imellem? To medarbejdere udliciteret, to, jeg ved det. Som jeg ser det, så kommer du rigtig nok til at være borgmester af titlen. Men jeg ser også, at det er Røde Blok med Nyt Klitskov spidsen, der kommer til at sætte agendaen. Og det er rigtig, rigtig ærgerligt. Så Bent, kan du forstå, at vælgerne føler sig narret? Når man siger en ting i valgkampen, og så i løbet af natten, får så meget lyst til at få en borgmesterpost, så man er villig til at give udvalgsposterne til alle de røde partier, man er faktisk villig til at sælge ud af sin politik. Er det det, der tjener vælgerne og borgerne? Du har også været så flink at sætte en pressemeddelelse ud i dag, at du kommer. Det er jeg jo glad for. Du skrev også, at du har handlet ud for dit mandat. Men der tager du altså fejl. Jeg er ret sikker på, at vælgerne i Gribskov ikke mente, at de gav dig mandat til at lave et flertal med Røde Blok. Nej! Så blev der i sidste måned, der blev lavet et budget for de næste valgperiode. Et budget Venstre stemte nej til. Og et budget, som Socialdemokratiet allerede har været ude og sagt, de ikke ønsker at genåbne det. Så er det, skal vi have skattestigninger? Hvad skal der ske? Hvem bestemmer det? Så det er også en af de ting, du gerne må tage med hjem. Så den sidste ting, jeg vil lige sige i første omgang, det kan være, at jeg kommer tilbage.
det er, hvis du tror, at vælgerne de glemmer, så kan jeg love dig for, at det gør vi ikke. Så vil jeg egentlig gerne byde velkommen til den næste taler, og jeg har ikke noget hilse på ham, så jeg ved ikke, hvor han er, men jeg håber, han er her. Thomas Larsen, er du her? Ja. Thomas Larsen, han er en af de 7 bestyrelsesmedlemmer i Venstres bestyrelse i Gribskov, der har valgt at sige fra, og det er der selvfølgelig... Det er der jo nogle grunde til, og dem håber jeg, at Thomas vil dele lidt med os. Og så synes jeg bare, at der er kæmpe respekt herfra for at sige fra. Og til dig, Ben, så din fodnote. Vi kan alle sammen lave fejl. Det kræver, at mandfolk er ret op på sin fejl. Velkommen, Thomas. Ja, jeg vil sige tak for ordet. Og det vildeste, jeg har kommenteret, det er traktortræk. Så stå her foran jer og prøv at skal sige noget bevinget, hvor man bare kan svinge de der traktortrækker til, som godt befindende. Så er det her lidt noget andet. Det har noget mere dybde. Og den dybde, den ligger i, at når man er venstremand, som jeg er, ikke har meldt mig ud, men kun har trukket mig i bestyrelsen, så er det fordi, jeg ikke kan bakke op om det, jeg har fået at vide indtil videre. Jeg står også her, fordi jeg vil gøre mit besøg med til at hjælpe Bent videre, fordi jeg er fra Venstre, og jeg er Venstremand. Og jeg har gjort alt det, jeg har kunnet de sidste dage. Min telefon er glødet, jeg har gjort, hvad jeg kunne, jeg har prøvet. På et eller andet tidspunkt, så gør man noget ekstremt, og så siger man, hvor trækker vi henne? Jamen, så var vi 7, der sagde, nu trækker vi stikket af bestyrelsen, og siger, nu må de få øje på os. Og jeg håber lidt, det har hjulpet. Men jeg vil til gengæld også sige, med alle jer, der står her, jeg håber, I er medlem af en vælgerforening. Eller også så bliver I det meget snart. Det vil sige, I kan gå ind via de forskellige vælgerforeninger og præge, hvad der skal ske fremadrettet. Jeg vil jo sige, at I skal melde jer ind i Venstre, selvom I alle sammen vil bue af det her mig. Men på sigt er det den måde, man skaber politikken. Man går ind i en vælgerforening, går I gang med en bestyrelse, hvis man har kræfterne til det, men på den måde kan man skabe en baggrund for den politik, man gerne vil have. Man kan også sige, at det er vælgerforeningen, der vælger, hvem der skal være spidskandidat. Det er også den måde, vi fortæller, hvordan vi gerne vil have, at magten skal fordeles. Problemet er bare, at nogle gange har vi forbindelse til vores spidskandidat, og andre gange har vi ikke. I en vælgerforening, der har man et opstillingsmøde for spidskandidaten. Det har vi i hvert fald i Venstre. Der har vi valgt Bent. Det var et kampvalg. Det måtte gå om. Vi prøvede igen. Det blev Bent. Men så samtidig, så har vi jo nogle andre, vi stemmer på længere ned ad listen. Nogle andre stiller. Når I stemmer, så stem ned ad listen. De øverste skal nok få stemmerne. I Venstre, der er vi sideopstillet. Så dem, der får flest, er dem, der kommer ind. Så det vil sige, hvis man er frisk,
så er der så mange som muligt, der stemmer nede. Og det giver en gavn. Fordi så kan vi ændre. Det håber jeg, I tager med hjem også. Men jeg synes, det er flot, at I er kommet for at sige til Bent, at han skal tænke sig om. Men mit kraftige budskab, det er, sørg nu for at melde jer ind i en vælgerforening, fordi det er der, I gør størst arbejde. I gør selvfølgelig også indtryk her. Men hvis I skal rigtig ind og præge, så må I ind og stemme. Der er flere valg, før man kommer til borgmesterkandidaten. Husk det nu. Gør jeg bemærket, også på baglandet. Tak. Ja. Tak, Thomas. Det er altid dejligt at høre noget lidt fra indersiden af Venstre. Som sagt, så ville jeg rigtig gerne have haft nogle af de byrådskandidater, der er stillet op for Venstre, fordi de har faktisk meget på hjertet. Men det kunne så ikke lade sig gøre. Jeg ved ikke, Bent, vil du have op og sige noget, eller takker du nej? Jeg er her for at lytte. Ja, Bent er her for at lytte. Men Bent, det er jo rigtig dejligt. Nu har du sådan set lyttet, så nu skal du så også omsætte det til handling. Godt. Jeg har læst alt, hvad der står på mine to sider, så jeg kunne egentlig godt tænke mig en enkelt ting. Det var jo nogle af dem, der er kommet med den her kiste, og de kunne komme op og sige et bord om, hvorfor de har lavet en blå kiste. Er der det? Den har ikke kommet af sig selv. Nej. Nå, jamen så padler jeg bare lidt mere. Godt, men den her demonstration er selvfølgelig en ordentlig og fredelig demonstration. Og derfor vil vi jo selvfølgelig også gerne give ordet til dem, der nu har lyst til at snakke. Fordi vi vil gerne lytte. Og så hvis der er nogen, der har lyst til at komme op og sige et par ord om, hvordan de føler sig som vælger, eller hvem der nu ellers er til stede, så skal I være velkommen. Så kommer I bare op. Det er ikke farligt, man kan ikke se noget, man har bidsel i hovedet, så... Ja, der er en her. Hvem er du? Jeg hedder Jeanette. Jeg er borger i Helsingør Kommune, og jeg har et spørgsmål til Bent, og noget, jeg gerne vil sige til ham. Jeg har et spørgsmål til Bent, og en ting, jeg gerne vil sige. Jeg har to ting. Jeg har en datter, som er blevet 18 år i år. En klog pige, der sætter sig ind i samfundet og går på gymnasiet, og hun har så sat sig ind i, hvem hun vil stemme på. Og hun stemte på de konservative. Og så her, nu er vi aldrig, der er sket, så... Jeg vil sige, det gør jeg ikke, så det er ikke, fordi hun har gjort, hvad hendes mor sagde. Men det er lidt svært at forklare sådan en ung kvinde, der skal ud og tage ansvar i verden, hvordan det kan hænge sammen, at den mand, som skal blive vores nye borgmester, har under 1000 stemmer, og hende fra konservative, som min datter stemmer på, har næsten tre gange så mange.
Og så mente min datter, at det må så være konservative, der skulle sidde for forhandlingsbordet. Så mit spørgsmål er, hvad skal jeg sige til hende? Og, ja, tak. Det er en klog datter. Og det andet, det er en af hendes gode venner. Han er stadig på dig, Bent, personligt. Og det gjorde han ud fra det, du skrev på din Facebook-side og alle vegne om, at du kunne gå, stå inden for, at en stemme på dig, så stemte man på det her valgforbund med Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti og Venstre og Konservative. Og det var på den bevæggrund, han stemte på dig personligt, og han vil gerne have sin stemme tilbage. Ja, det er et meget relevant spørgsmål, selvfølgelig, hvordan man får sin stemme tilbage, eller kan få lov at lave den op. Det må vi sende borgerforslagen om. Godt, jeg ved, at dem bag kisten, de også kommer op og taler lige om lidt, så jeg holder den lige kørende. Men mindre der er andre, der render for at sige noget. Men ellers er der selvfølgelig, jeg har jo mange, mange spørgsmål til Ben. Jeg har stillet cirka 8 af dem i personlige breve her de sidste 3 dage. Nu er jeg blevet blokeret fra hans Facebook-side. Så Ben, lov mig en ting. Lad nu være med at blokere folk, slette folk osv., hvis man er lidt kritisk. Godt spørgsmål. Men der er faktisk et meget godt spørgsmål ud til publikum. Hvordan det kan være, du vil snakke med fjernsynet, men ikke med os. Jeg ved ikke, om du vil kommentere på det. Jeg kan ikke snakke mere end en gang her. Det er godt. Jeg gemmer hans fag. Han snakker mere end en gang. Nu kommer der en her. Det er første gang, jeg er en tilflytter, nu var jeg med. Og har været her cirka et år, og jeg synes, det er fantastisk at se så mange mennesker. I kan høre, I kommer fra Jylland. Ja, i hvert fald, men jeg ville have respekt for en borgmester, der stillede sig herop og svarede. Jeg giver den videre. Jamen, jeg vil sige velkommen til alle sammen. Jeg synes, det ser hyggeligt ud. Og jeg er da glad for, at der er så mange, der kommer op for at give lidt udtryk for, at de synes, der er noget, der kunne være gjort anderledes måske. Men vi skal også huske, at vælgerne har valgt 23 medlemmer til byrådet. Og byrådet vælger, hvem der skal stå i spidsen for det. Jeg har hele tiden sagt, at det er vigtigt, at vi laver så bredt et samarbejde som overhovedet muligt. Og I er nødt til at lytte. Jeg har ikke afbrudt jer. Og så vil jeg sige, at jeg går til valg på Gribskov for borgerne. Det har jeg sagt hele tiden. Og det agter jeg at arbejde videre for, og jeg arbejder videre for en borgerinddragelse, og jeg arbejder videre for, at alle i videst mulig omfang bliver hørt. Og så kan jeg sige, at døren er stadigvæk åben ind til forhandlingsrummet, og kaffen er der stadigvæk. Så jeg vil sige, sådan er det, og lad os endelig køre videre derfra. Jeg vil sige tak, fordi I er kommet, og jeg vil rigtig gerne lytte til, hvad I siger. Tak for det. Thank you.
Ja, som selvfølgelig må vi finde os i, at man konstituerer sig, fordi det har vi givet mandat til, og det er ikke det, vi har givet mandat til. Det er ikke at lytte til borgerne. Der er jo altså 15 minutter 23, der har vejet for mig som borgmester. Så, og jeg siger, at forhandlingerne er jo sådan set ikke færdige endnu. Der er en ting, vi lyder mærke i, det er, at du siger, at døren er åben. Så selvfølgelig gør det her indtryk, at jeg er kommet her for at lytte til borgerne. Jamen, så er jo resten af blå blok. Så du kan godt forstå, at det er sådan, at man agerer. Man kigger jo selvfølgelig på stemmen, fordi så starter man med at sætte sig sammen, hvis man vinder mod blå blok. Og derefter er det ikke. Det samlede forhandlergruppe, der tog den her endelige beslutning. Det er jo ikke i bund og grund, at det er jo ikke en beslutning, jeg har truffet alene. Det er jo forhandlere, som er udpeget af Venstres bestyrelse, blandt andet de syv mennesker, som har trukket sig. Så det er jo, vi var nok en håndfuld mennesker, der har forhandlet det her. Og sådan er det. Og så var der så 15, der pegede på mig ud af de 23. Ja, og så har vi lige en price. Du gik jo til valg på, at budgettet skulle genåbnes. Hvad holder man nu? Budgettet skulle genåbnes. Nej, det har jeg ikke umiddelbart sagt. Jeg har sagt, at det kunne være, der var behov for det. Ja. Hvad er holdningen så nu, hvor du kun har et rødt flertal bag dig? Jamen, det må vi jo se, når vi kommer ind i det. Altså, jeg har jo ikke kun et rødt flertal bag mig. Jeg har 15 mandater bag mig. Men hvordan vil du føre en blå politik med et rødt flertal i ryggen? Jamen, altså, vi har jo ikke fremlagt vores politik endnu. Så I har jo ikke set politikken endnu, kan jeg vil sige. Tiden her de sidste par dage er jo faktisk gået med noget andet end at lave politik på grund af det her, ikke? Hvad siger du til, der er så mange, der er ude til mig? Det tror jeg også nok, at jeg har haft med det til i dag. Altså, det var da noget, jeg godt havde været for uden, men altså, vi skal... Hvis I godt skal være nervøse, så skal nok blive den borgerinddragelse, hvis der er og det brede samarbejde, det synes jeg, det er virkelig vigtigt. Det er utrolig vigtigt, at vi ikke bare laver en blogpolitik. Jeg er helt sikker på, at det holder bedst i længden. Men de konservative har jo flest medlemmer, det er så ikke mest naturligt, at det er dem. Enhver kan jo regne ud, at selvfølgelig vil Anders Gerner Frost gå ind og pege på Bent som borgmester. Og det havde vi jo vendt, det scenarie. Alligevel så blev det forfristende, og det synes jeg er super ærgerligt for borgernes skyld. Vi var gået sammen til valg i et fælles valgforbund på, at vi ville en anden retning for Gribskov Kommune. Det vil vi stadigvæk gerne i det konservative Folkeparti, og jeg vil gerne sige her i aften, at hvis Venstre vil, så vil vi rigtig, rigtig gerne forhandle om, hvordan vi løser Gribskov Kommunes udfordringer, og hvordan vi respekterer, at det er altså de blå, der skal sidde for bordenden, og så skal vi selvfølgelig arbejde bredt sammen med det øvrige byråd. Tak for ordet. Jeg vil gerne lige sige, at det her det handler jo ikke bare om, hvem vi synes, der skulle være borgmester. Det handler egentlig i det store hele om, at vi gerne vil have en mening om ordentlighed og anstændighed tilbage i politik. Vi vil simpelthen ikke acceptere det. Nok er nok. Nu skal I lytte til os. Og det gælder selvfølgelig ikke kun Venstre, men det er Venstre, der er i skudlinjen lige nu, fordi det er dem, der ikke lytter. Men det gælder alle politikere, også i de fremtidige byråd, uanset farve, så er vi nødt til at kan stole på jer. Og vi venter ikke i 4 år! Dem, der er kommet i kisten, er noget med, at de gerne vil sige, at det her var lidt tid.
Og vi skal altså, hvis vi eller skal andre, skabe sige noget, noget der jeg skal lige det her i nogle intervjuer. Og jeg tror faktisk, det er det, der reagerer, at borgerne reagerer rigtig meget. Okay. Det er ikke så meget det her med, hvem skal være borgmester, men det her med, at vi er altså nødt til at holde, hvad man lover. Ja, jeg bliver meget rørt af Jeanette, der stiller sig op her og siger, at hendes datter har stemt. Og hendes, en af hendes datters venner har stemt, og er dybt skuffet. Nogen vil sige noget, eller så havde de ikke haft et flertal, så havde det været en helt anden situation. Men vi kom faktisk ud med et ret stort, markant flertal, og det synes jeg, vi skulle have udnyttet bedre. Og det er vi klar til i det konservative Folkeparti at snakke med Venstre om, hvordan vi løser, så vi kan få ro på i kommunen, og så borgerne kan få nogle politikere. Men hvorfor ikke bare anerkende, at de røde partier og Ben Hansen har lavet flertal af den her konstitution? Jamen det kan jeg da også sagtens anerkende. Det kunne være, at der var nogen nede bagved, der gerne vil sige noget. Jeg vil sige, at jeg kan godt se, at her har noget bagved. Så man må godt række hånden op, og så slukker jeg den her, så kommer I lige op. Og det er jo et tegn på, at der er nogen, der er ved at være trætte. Jeg giver ordet til Eva. Til Eva. Til Eva. Mit navn det er Eva Kahus, jeg bor nede på Røvevej. Jeg har i godt halvandet år været administrator sammen med Jørgen op til Lille Leje i vores Facebook-gruppe, der hedder Vores Stem Står. Og i den gruppe, der bringer vi står her ved demonstrationen her i Helsing. Og har du håbet på, at Bent Hansen må komme ud og have skiftet mening? Jeg håber stadigvæk, at Bent han i et eller andet omgang skifter mening, men jeg har nu ikke forventet, at han vil gøre det lige her til demonstrationen. Men jeg håber selvfølgelig, at Bent han lytter efter, hvad borgerne siger her. Jeg har aldrig oplevet noget lignende i Gribskov Kommune, så der er ved at være en træthed af, at man ikke kan stole på det, der bliver sagt i valgkampen, også det, man gør bagefter. Nu nåede jeg fange Bent mellem alle de andre journalister lige for en lille kort øjeblik. Jeg spurgte ham direkte, om han stadig vil arbejde for at åbne budgettet. Og det sagde han, at det mente han ikke rigtig, han havde sagt. Jeg tror, der er omkring 100 abonnenter. Jamen altså, jeg ved ikke rigtig, hvad Bent har sagt før valget og efter valget. Det må stå for Bents egen regning. I det konservative Folkeparti, der vil vi gerne indgå i en konstituering, hvor vi sætter os på en og viser en ny retning for Gribskov Kommune. Det Bent han gør nu, det er, at han sætter sig ned med præcis det samme flertal, der har været hele tiden i de sidste 4 år. Selvom at borgerne har vist, at de faktisk gerne vil en anden retning, og det synes jeg er ærgerligt, fordi der bliver viftet om næsen med en borgmesterpost for en, og det vidste vi jo godt ville ske. Men måske er det kommet bag på mange, inklusive mig selv, hvem det var, der endte ud som de største parti i valgforbundet. Hvordan, når man tænker på, at Venstre er jo fører jo blå politik, men de har et rødt flertal bag sig. Kan du se nogen som helst måde, det overhovedet kan lade sig gøre for Venstre at føre den her blå politik med et rødt flertal? Nej, jeg tror, det bliver svært. Jeg tror, vi kommer til at få 4 år med mere af det samme, vil jeg sige, som vi har set de sidste 4 år. Og det er jo det, borgerne har valgt nu, at de gerne vil noget andet. Og det synes jeg er ærgerligt, og jeg vil bare sige til Venstre, jeg håber, at vi skal sætte os sammen og prøve at se, hvordan vi finder en løsning for den her kommune. Tak skal du have. Og en ven til den datter, nogle unge mennesker, som har stemt, sat sig ind i, hvad de vil stemme. Så er de gået hen og gjort det, og så går det, som det går. Jeg synes, det her har et større perspektiv, vi skal tænke over. Hvad er det egentlig, der kan ske med vores demokrati, hvis vi ikke passer på lige nu i den her tid, hvor i verden sker der mange lidt uhyggelige ting med demokratierne rundt omkring. Jeg synes, at ærlighed og hæderlighed må være en værdi, som vi virkelig må sige. Det må vores politikere værne om, og det må de gøre i deres opførsel. Så jeg vil sige, hvad vil vi have hæderlighed, og når vi vil have det nu? Hvad vil vi have hæderlighed, og når vi vil have det nu? Mange tak. Tak for det. Andre, der lige har lyst til at... Der må være nogen dernede bag det. Ja. Det er Radja. Vi giver ordet til Radja. Det er et spørgsmål til Ben, hvis han har tid. Nu står vi her en hel masse mennesker for at fortælle dig en hel masse... Kan I høre mig? Ja. Nu står vi her og prøver at fortælle dig et budskab, Ben. Men igen, så har du ikke tid til at høre på os. Nu har du mere travlt med at komme i fjernsynet og fortælle din vurdering af det her, i stedet for at snakke til os borgere. Det forstår jeg altså ikke. Jeg troede, vi havde demokrati, hvor vi snakkede med hinanden, og ikke kun til fjernsynet.
det her med unge mennesker, og hvad er det egentlig, vi vil vise dem? Jeg har en veninde, der skrev en kommentar på et opslag, hvor hendes søn spørger, hvad er det egentlig, der er sket, mor? Og det forklarer mor her til barnet, og hvor barnet står, men hvorfor skal vi så stemme? Hvad er det, vi viser vores børn? Vores fremtid stiller spørgsmål til, hvorfor skal vi stemme? Så det kan jeg kun være enig i, at jeg står også med den der fornemmelse af, hvorfor. Når det så er spurgt om, så vil jeg give ordet videre til. Vi venter lige et øjeblik. Vi venter lige et øjeblik. Fordi nu skal den nemlig afsløres, hvorfor den lille gave i form af en kiste står heroppe på trappen. Giv mikrofonen til. Det er til Michael. Hej. Det er så mig, der har sat en lille hilsen op, sammen med nogle tilfældige mennesker, som lige var med til at bære den op. Højere! Ja, jeg blev meget lang tid siden, jeg snakkede sådan en her. Det er også noget med noget traktortrækker og noget landbrugdom og alt muligt. Men slet ikke så mange mennesker herfra. Så jeg føler mig lidt ligesom de der står og får den der mærkelige statuette i fjernsynet, og så ved de faktisk ikke helt, hvad jeg skal sige. Men jeg har selvfølgelig også en masse meninger og holdninger og alt muligt mærkeligt, og jeg vil godt prøve at give et lille indspark til, hvad jeg mener. Det er ikke nogen hemmelighed, jeg er liberal, men jeg stemmer sgu ikke kun på Venstre. Jeg kan også godt finde på at stemme på Nye Borgerlige eller Dansk Folkeparti eller et eller andet ude på den side. Det er ikke det er lige, hvad der passer ind, og hvem der siger det mest fornuftige. Og så især, når det er på lokal politik, så er det sådan, jeg har det. Men jeg synes, jeg fornemmer også et problem sådan generelt, ikke kun lokalt, men også på landsplan, at det er blevet sådan lidt... Det gør sgu ikke rigtig nogen forskel på, hvor vi sætter vores kryds. Det ved jeg ikke, om det kun er mig, der har det sådan, at det bare er blevet sådan en stor suppedas af ligegyldighed, og hvorfor skal jeg tage op og stemme, fordi som vi har hørt om før, at jamen, det gør jo ikke nogen forskel. Der er nogle voksne, der siger, hvad der skal ske alligevel. Så jeg ved det ikke, jeg står med sådan en tom fornemmelse inden i mig. Det er kisten også, vil jeg lige sige. Men det er sådan, jeg har det, og det er ikke kun lokalt, det er også på det der store noget med den der inde i byen. Jeg forstår det faktisk ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal stille op. Det er sådan en tom fornemmelse. Det var vel egentlig, hvad jeg havde at sige. Jeg har masser af andre holdninger til alt muligt pjat, men jeg er helt tom. Jeg tænker, der er tilsyneladende mange andre, der er på samme måde. Tak for taletiden. Jeg blev faktisk ringet tilbage. Jeg var lige hjemme og afløb min datter, fordi at hun begyndte at fryse, og så måtte jeg køre hjem med hende. Tak. Michael, hvad synes du, vi skal da vise den dag efter? Skal Bent have den med hjem, eller? Vi kan prøve at ligge i den. Ja, det er Ja, det er så vigtigt. Jeg har faktisk ikke noget problem med Bent og borgmester. Det vil jeg ikke have noget problem med. Jeg synes bare, at vilkårene for det, hvor vi landede, synes jeg måske er ikke sådan helt rigtige. Jeg sammenlignede det lidt, da jeg snakkede med en af mine kammerater, borgmesteren. Thomas Larsen, som var heroppe, som så har været, ham kalder vi intern borgmesteren, mig og drengene. Fordi han er meget politisk aktiv, det er han alle dag været. Der snakker vi her om, at det var jo ikke et budskab sådan, altså det var jo ikke personligt mod Venstre jo, altså i min optik kunne den også godt have malet sådan en form for regnbuefarver kisten, rød og lyserød og grøn og hvad fanden der ellers er farver. Det er jo sådan en stor pløresuppe, så jeg vil godt understrege, ligesom Morten sagde, det er noget jeg hører inden jeg holder til at køre nemlig, at det er jo ikke personligt og slet ikke på Bent, altså Bent er jo en fin fyr, og det er alle de andre sidder i byrådet også. Ej, men der er jo ikke, altså jeg synes ikke vi skal gøre det personligt, det synes jeg ikke. Altså, jeg synes jo, at jeg er glad for, at vi har så mange mennesker her i Gribskov Kommune, som gider politik, for jeg vil godt indrømme, nu lyder det jo rigtig dumt, at jeg siger, at jeg gider politik, når jeg står her, men jeg er glad for, at der er nogen, der gider tage den tese op og gøre noget, og ligesom have en mening, som så er flytbar, men altså, at der er nogen, der gør noget, ikke? Altså, nu står vi her og gør vores. Vi var jo ikke kommet herop, hvis ikke det havde været sådan, som vi nu synes, det står. Men jeg synes bare, det er vigtigt at understrege, at vi skal være glade for dem, der er. Altså, jeg er liberal, men jeg er rigtig glad for, at der er rigtig mange ude på den anden side af fløjen, som jeg overhovedet ikke er enig med. Jeg er slet ikke enig med dem. De siger nogle fornuftige ting, og nogle ting er sådan noget, jeg slet ikke kan forlise med sig. Men jeg er virkelig glad for, at de er der. Fordi hvis ikke de var der,
så var vi alle sammen bare helt over den ene side, og så var vi enige om, at det er det, så udvikler vi os bare ikke som mennesker, så bliver vi bare dummere. Altså, det er vigtigt, at vi mødes og snakkes om tingene, og så er der nogen, der kan have en helt anden holdning, end jeg og dig og mig og vi to alle andre har. Men så bliver vi enige om noget, så kan det godt være, at der faktisk kommer en eller anden i en eller anden lyserød tøj, hippietøj eller andet, som jeg slet ikke er enig med. Men man siger et eller andet, som tænker, ej hvor irriterende, jeg er faktisk enig med ham i det, han siger. Det er jeg faktisk. Ikke? Altså, er det kun mig, der har det sådan? Vi siger tak til Michael, og så kan jeg fortælle, at der er uheldigvis mange, som gerne vil sige noget. Og næste kommer dernede fra. Hvor er det? Kom! Der var to måske? Ja, der var. Fantastisk. Og du har? Jeg har Sara. Vi siger velkommen til Sara. Hej, jeg er en af de unge vælgere, som det her var mit første valg. Jeg havde glædet mig rigtig meget, fordi jeg har altid lært, at flertallet er vigtigt. Og det har været vigtigt, at man stemte for en gang skyld. Jeg har altid tænkt, at alle de mine venner, der sagde, at de gad ikke stemme, det tænkte jeg, det var jo vigtigt, at man havde en stemme, fordi en stemme er mere end nul. Og det gør mig ked af det at se, at flertallet taber. Jeg er ligeglad med, hvem man har stemt på. Jeg har personligt stemt på en bekendt, som jeg synes havde de samme værdier, som jeg havde. Og jeg kunne være ligeglad med, hvem der vandt. Jeg følger flertallet, det er demokrati. Den, der har fået flest stemmer, det er dem, der på et side for bordenden. Så det gør mig bare ked af det. Altså, man føler sig lidt fortabt, at de mennesker, man har som forbilleder, som burde være vigtige for vores ungdom, at de svigter os på den måde. Så det er bare det, der gør, at os unge, vi ikke har lyst til at stemme. Så jeg mangler i hvert fald, at der sker noget i den her kommune, for at jeg gider at stemme næste gang. Så det er det. Jeg bliver en lille smule nysgerrig på, fordi jeg er jo for det første så glad for at se så unge mennesker tør at stille sig herop. Stor respekt for det. Hvad for en følelse sad du helt personligt med, da du fandt ud af, hvad det egentlig var, der var sket? Altså i starten, jeg havde siddet hele aften og kigget på numrene og opdateret og tænkt, ej, hvem vinder, og så jeg Trine og tænkte, yes, hende havde jeg altid set i tv, og det var da spændende, at vi skulle have kvinden fra bordenden og sådan noget, og så hørte jeg, at det var gået galt igen, ligesom de også havde hørt om, det gjorde sidste valg. Så det gør mig bare, man føler sig svigtet på en eller anden måde, selvom det ikke er personligt, så virker det bare som om, at jeg ikke er blevet lyttet til, og andre ikke er blevet lyttet til. Så kan jeg være ligeglad med, at det ikke er min favorit, der sidder på bordet, bare det er folkets favorit. Ja. Yeah. Yeah. Og så har vi jo fået at vide, at vi er gode til at glemme. Er det her noget, du vil glemme om 4 år? Altså, det er min første demonstration, og jeg har selv mentalt ikke har overskud til at komme i dag, men jeg tænkte, ej, nu vil jeg få en god aften ud af det og nyde dagen, og jeg synes, at jeg har været helt overvældet over, at der har været så mange mennesker, og det er noget, jeg vil gå hjem og fortælle til min far og sige, ja, det var en hyggelig dag, og dele på sociale medier, fordi jeg synes, det er ligesom, at det er ikke noget, jeg vil glemme, hverken i morgen eller om et år, at jeg har været en del af noget så stort. Men når den fortæller os, at vi var gode til at glemme, vil du så huske om 4 år, hvad det egentlig var, der skete som politisk i dag? Ja, altså jeg ved ikke særlig meget om politik, men det giver bare mening for mig, at vi bliver jo ikke glemt. Altså, jeg glemmer i hvert fald ikke. Jeg har dårlig hukommelse, men jeg glemmer ikke. I hvert fald ikke det her. Fantastisk. Tusind tak skal du have. Thomas Larsen. Vi vil gerne have, at du kommer over til trapperne, for der er nogen, der gerne vil interviewe dig. Næste taler er jo dejligt, at det er en af dem fra byrådet af. Brian Lyk. Hvor er det dejligt at se alle jer i dag. Vi stod i sidste uge med et valg, et kommunevalg her i Gribskov, hvor rigtig mange af jer stemte på nogle fra de blå partier. Det gav 13 mandater, og jeg blev valgt ind tilbage i 2013, og jeg har altid arbejdet ud for devisen, at det er flertallet, der sætter retningen. Det er dem, der går til forhandlingsbordet. Det er dem, der starter på de her forhandlinger. Jeg vil sige, jeg blev faktisk rigtig overrasket på valgnatten. Nu vil jeg ikke komme sådan helt ned i detaljer. Men
Jeg synes, det er ærgerligt, at man er løbet fra et valgforbund, kære Venstre. Jeg håber, at I efter i aften vil åbne døren til os andre fra Konservative, Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige. Lad os nu sætte os sammen og finde en vej ud af det her, så vi alle sammen kan se borgerne i øjnene. Ikke kun dem, der står her, men alle dem, som har stemt ved det her kommunevalg. Tak for ordet. Tak, til Brian. Der var en dame herovre. Hvad hedder hun? Opgave, hvor du har prøvet 10 gange. Ej, det er jeg frygtelig ked af. Hvis du er her så, kom endelig op. Kom nu, kom nu, kom nu. Der var det. Dejligt. Ja, super. Jamen, det er helt okay. Super. Hej, jeg kommer ud fra Smidstrup Strand. Og det var angående den tidligere dame, som fortalte, at man kunne få referat for de forskellige udvalgsmøder, og man bare kunne skrive til dem. Det er mig. Det er dig. Og nu skal du høre, det har vi gjort. Vi har den Facebook-gruppe, der hedder Bevar og Smidstrup Strand, fordi at man er ved at bygge meget store boliger derude, som ikke er omfattet af lokalplanen. Så vi har ringet, og vi har skrevet til hele, udvalget og til borgmesteren, og vi er flere, der har gjort det, og vi får ingen svar. Så derfor vil jeg bare sige til dig, hvad skal jeg gøre? Det vil jeg bare sige, det er jeg også selv om. Tak. Og det, jeg synes, der var mest morsomt, det var, at jeg var jo til vælgermøde herovre i Helsinge, og der sad der 12 eller 13 kandidater, og vi brugte måske en tredjedel af tiden, hvor de fortalte, det er vigtigt, at vi har dialog med borgerne. Og så sad jeg der og tænkte, men hvad kanal er det så, jeg skal have fat i? Ja. Så det var sådan set bare min oplevelse ude fra Smidstrup Strand, og hvis I vil høre noget mere om det, så skal I gå ind på den Facebook-side, der hedder Bevar Smidstrup Strand. Og der er en meget fin video, hvor det er vist, hvordan der foregår nogle ting i politik, som jeg er fuldstændig chokeret over, kan ske i dag. Super. Tak for det. Tak for det. Jeg vil lige sige, at skulle der være nogle politikere derude et eller andet sted, som gerne vil op og sige noget, så kom op til os. I behøver ikke at stå og gemme jer, eller gå, eller... I er meget velkommen til at komme herop. Ja, der er lige en gentaler. Jeg kommer lige igen, fordi Ben, nu er du færdig med alt dit interview. Kunne du så ikke komme herop og fortælle, hvad du har sagt til os, der gerne vil høre det? I stedet for at tage fjernsyn. Jamen, jeg beklager, jeg kan jo ikke tale med mere end en af gangen, og der var faktisk temmelig mange, der gerne vil tale med mig samtidig. Jeg har givet interview til flere forskellige radiostationer og tv-stationer, og faktisk løbet vildt lige for mange. Men det, jeg har sagt til dem, det er, at det her, det gør selvfølgelig indtryk på mig. Og jeg har også hele tiden sagt, at det er vigtigt for mig, at der er et bredt samarbejde i byrådet. Og at... Nu refererer jeg, hvad jeg har sagt. Og jeg vil også sige, at når jeg siger, at det gør et indtryk, så er det også vigtigt, at vi fortsætter forhandlingerne, og det har vi jo hele tiden sagt, at døren er åben ind til forhandlingsrummet, og det er jo heller ikke 100% fastsat nu, hvad den endelige aftale er. Så lad os endelig fortsætte forhandlingerne, det er det, jeg har sagt hele tiden. Tak for det. Betyder det så, at Trine bliver borgmester? Ja!
Det tror jeg var aftenens forestilling. Vi skal jo ikke udlægge deres forhandlinger. Ja! Vi har lige et spørgsmål hernede fra siden sidelinjen. Ryger Anders ud, Bent? Ja! Det vides ikke. Vi har endnu en taler, der står her og gerne vil sige noget. Og ordet er dit. Jeg hedder Inge, og jeg har boet i kommunen siden januar 78. Jeg hedder Inge, jeg har boet i kommunen siden januar 78. Og har selvfølgelig oplevet en hel del, også her i kommunen. Men jeg synes, vi skal komme tilbage til årsagen til, at jeg i hvert fald mødte op. Det er ikke Bent, det er ikke Trine, det er ikke rød, det er ikke blå, gul, grøn, whatever. Det er anstændighed. Det er det, det handler om, anstændighed. At et ord er et ord, at vi kan stole på hinanden, også på politikerne. Tak for det. Derude, der har lyst til at sige noget. Hvad siger du? Hej alle sammen. Jeg hedder Morten Juhl. Jeg er også tilflytter. Jeg er tilflytter. Har boet i Halsnæs Kommune. Troede ikke, det kunne blive værre på det sociale område. Jeg har en søn, der har lidt udfordringer. Det kunne det. Jeg var glad for at høre, at Bent han virkelig ville gøre noget for børnene, for det sociale område. Har haft en god dialog med Trine. Og så sker sådan noget som det her. Jeg kan forstå ud af pressemeddelelsen, som Venstre sendte ud i går med det nye valgforbund, at grunden til, at Trine ikke kom med i konstitueringen, var hendes manglende evner som forhandler. Og Bent bliver jo fremstillet som et forhandlergeni, som kan skabe en konstituering, hvor han selv sidder med 5 mandater, og de røde sidder med 10. Så hvordan, Bent, skal vi... Og jeg kan jo ikke forstå på Morten fra Socialdemokraterne var lidt efter mig, fordi han synes, at jeg kaldte ham løgner. Det var så ikke mig, det var nogen andre. Men jeg skrev sådan set til ham, at jeg synes, de gjorde, hvad de kunne for at få deres indflydelse og respekt for det. Men når man har indgået en aftale om, at man skal lave blot flertal, hvorfor i al verden skulle Trine så løbe rundt og forhandle med de røde? Ja. Så jeg synes ikke, man kan sige, at Trine er en dårlig forhandler. Trine, hun holder, hvad hun lover. Bliver ved sit valgforbund og fiser ikke rundt og prøver at lave alle mulige andre konstellationer. Integritet! Ja. Så jeg vil bare sige, at både for alle andres skyld, men også min egen søn og hans udfordringer, at jeg håber, du tænker rigtig godt om at gøre noget for socialområdet og gøre noget for de udsatte i kommunen, i stedet for at... Nej, sandfodring, om det er fordi, man kan sælge flere sommerhusgrunde, jeg ved det ikke. Det er i hvert fald andre ting, det går ud på. Men Bent, jeg håber virkelig, du vil tænke dig om efter det her. Ja, ja! Yes! Der kommer lige en løvende her ind fra Venstre. Nej, det er forkert. Værsgo. En lille gentager. Jeg må sige igen, jeg er chokeret, rystet over, at der er en kommende borgmester, der kan komme og bare fyre sådan noget lunken af. Hvornår begynder politikerne at tale til os og lytte til, hvad der bliver sagt? De siger, de lytter. Det gør de sgu ikke. Og så tænker jeg også, at de skal huske, at vi glemmer aldrig. Der er meget, meget fint skilt heromme. Hvor er du henne? Det står heromme. Ja, vi glemmer ikke, som jeg hele tiden står og kigger på og tænker. Det gør vi nemlig ikke. Det gør, hvad I tror, vi gør, men det gør vi ikke. Andre, der har lyst til at sige det ord? Ja.
Jeg vil godt have lov at sige, at det er første gang, jeg har stemt på et parti som konservativ. Jeg har altid stemt på kommunisterne og liste ud. Men nu har jeg stemt på konservativ, fordi jeg er træt af den politik, der er blevet ført. Og jeg har kun gjort det i protest mod det. Og derfor håber jeg, at de partier og liste, særligt liste ud, som også er med i valgforbundet, trækker sig. Nu har jeg meget at spekulere over, hvad jeg skal stemme på den næste gang. Tak for det. Ja, så kommer jeg ind her. Ja, det gør jeg. Jeg hedder Borg Plats. Jeg er borger i Ramløse. I Ramløse har vi en byggesag, og der var der andre end os, eller mig, der vidste, der ved Ramløse Øst 1 og 2. Vi har kæmpet for at få noget hjælp fra Venstre. Det er de faktisk gjort. Vi er alle sammen sluttet os sammen i Ramløse og støttet Venstres kandidater, for at de kunne hjælpe os mod det røde flertal, som hele tiden vil presse flere og flere boliger ind, som vi ikke ønsker. Vi vil meget gerne have boliger Ramløse. Bestemt. Store, pæne huse. Store, pæne grunde. Så har man god hjælp med entreprenører, men entreprenører, som virker lidt utroværdigt, for at sige det pænt. Jeg synes, vi skulle tage og give de der mennesker en ordentlig bøgetur, når de ikke støtter op om det, de har lovet os. Ud med Venstre! Hvor er det dejligt at se så mange Gribskov-borgere støtte op om det her. Og jeg synes ikke, det handler om rød eller blå. Jeg synes, det handler om samarbejde og om at være ærlig og om at ikke kun kæmpe for sin borgmesterpost. Lige præcis. Har vi flere? Jeg synes faktisk også, det er en smule rørende at se så forskellige aldersgrupper, der kommer herop. Jeg har stor respekt for her helt unge piger, der har stået herop. Og så er det dejligt at se også lidt ældre kommer op og giver deres syn på det her. Jeg kan se, der er nogen, der er begyndt at sive lidt væk og trække hjem til aftensmaden. Jeg vil sige, for os, som har knoklet for det her, der er det virkelig helt fantastisk at se, hvor mange I er troppet op her. Fordi bare det, I er her, så er I jo med til at give et symbol om, at det, der er foregået, det er bare ikke i orden. Så derfor vil jeg gerne takke jer alle sammen. Og jeg synes, jeg vil lige sige det her. Vi har jo den her skrive under net. Gå hjem og gør det. Det er rigtig fedt, når I gør det i aften, så vi kan få rigtig mange beslutninger om, at vi har noget at komme med over for Venstregruppen. Jeg ved, at Morten vil rigtig gerne sige noget, når han er tilbage. Han er det der, jeg ved ikke, de der medier, de hiver i ham hele tiden. 5 minutter før jeg ved, så altså, I behøver sikkert gå ind nu. Jo, giv mig en hånd. Man kunne også lige sige tak til pressen, fordi I er mødt så talstærkt op. Mange tak. Jamen, jeg er også ung her i vores kommune. Jeg hedder Benjamin, og jeg bor her lidt uden for
for Helsing ud mellem Helsing og Annisse. Og jeg er ikke gammel nok til at kunne stemme endnu. Men det er der mange af mine klassekammerater, der er. Og det er ikke alle dem, der interesserer sig lige meget for det, der sker i dag. Og det her, det er absolut ikke et eksempel på, hvorfor man skal interessere sig for, hvad der sker i kommunalpolitik. Det ved jeg, der er nogle af os, der gør. Men jeg synes virkelig, for der blev nemlig snakket rigtig meget til de valgmøder, jeg var med til. Der snakkede rigtig meget om, at vi skulle høre på de unge, vi skulle have nogle unge ind i byrådet. Vi skal også sørge for, at de her rent faktisk sidder inde i byrådet, der bliver valgt ind. At de sætter et ordentligt eksempel på de unge. Og sørge for, at vi har et demokrati, vi kan se frem til. Som vi også ikke kun stemmer den her gang, men også stemmer næste gang. Tak. Jeg hedder Katrine, og jeg er ikke ung mere her. Men jeg har boet her siden 76, så jeg har været det. Jeg har været frivillig i det kulturelle liv heroppe i Gribskov de sidste 10 år. Og været formand for det, der hedder Gribskovmalerne, som hører til her i Helsinge. Vi har søgt kommunen om at få lokaler, men har fået afslag, skønt vi er Danmarks ældste kulturforening, sammenslutning ovenikøbet med kunstnere. Jeg har været aktiv i Møllestien, som det hed, der hører til ude i Ramløse nu. Da bygningerne derovre, lejlighederne skulle bygges, måtte vi forlade vores værksteder, der ligger herovre bagved, der nu er et...